Ja, Drogba, das navn Adorfi pilotaasa isumasioqatiginnissaannu ukiormanna attaanerulaartumi ingattavissamu sikikuangaarat tamassi tassa ukiormanna attaasutit pingaarneri ilagaat siusinnerup november-naaneran december tartinneran pisaraluarpu kissaatiineqarnikummat angaltannerup ma qanor ingattakkuarneruneratanalaani ingartanerassas taamaam siuartippa kumassakkumut soortuuna amma pitsaanerus tikittus tamangajaani tikittu faamiornu immaa kisisapinagi tamam tikissima ukiunigiullerni amma qulequtartalerniku ukiunigi siuliini marlunni amma ukiormanna qulequtaqassaagu ukiunu kigullernut saniltiullu attaanerussutaa qulequtarsammingaatiarnerussagaatsi ukiunigiullerni sorpassuarni kinngorniartarnikuarpu isumatsiuqatigisitsiner immaqa qasunangaattunngor tumilluunni sorparpassuarni assiinniaartuni imaqartarmat taamaammat qulequtassarpu tassa malikan taanna pingaarnerutillu taava amma assiingissut allagunaaru ulpingasuusaralorpu ukiormanna antunaluornisimagu immatiniittarnermut ataatsunersuarna akissaqartilluulu atuarfi pisortaasa ammatikisinnissаа akissaqartissanerlugu isen tassa taamatut ataqatigisilluit inissinnerani iluatsippoquyanartumi ammalu isumainninerna alakkersusoqarfiu alingaасан tapiilaarneratiu inaalakkersusoqarfittalu amma tapiilaarneratiu quyanartumi iluatsippu kilaulmarluinnaasapput amma ilarpassuasi ullunnarlunni ismaarpuma pikkunartuni sakkortulaarsinnaasini amma isumasioqatigerernikuummat neriuppunga issarsiviultuumartuuni isumasioqatiginnissa ummaassumik ingerlagumaartu uа isigilaarpara ippasaanilu sammisatsinu pimmatiginnittarnermut inna nangittinerusu ataqatigippu tas atuarumaginnaartarner eqqartussaarput taavalu amma atuarfimmik nuannarasaqalernissa amma qitiutissalluuguani isumasioqatiginnissa ja tamasittilluangaaratsi qanartoq appuuttusi amma kiinna ilisarnartunu taallu tilluangaaratsi ukiormanna amma allaasulaalassaaru miserniuni amma peqataasoqartuut takusinnaava kisalu isumaginninnikkut attaveqaatin tassa social concept ordningini amma peqataasoqarpu kisalu amma efterskole pisarnermitu peqataa nuikimi amma peqataasoqarpuumarlunni situativ inappaani nukaaqiniusip oqatigissaga aquttisuulersortas ataatsunersuarn nukaaqamut tunniuppara inangina oqqaasinnaarinaarittu yuunermi isumasioqatiginnissarsi ullunuarlunni igerlalussaq anu igerlassanersuq massugilaatigilaassuanaatsukullammuami qulequtaqarpu atuangitsuukulanermit atuajartornissamu kalanaarner imakullu ullu taakkuumarluk iluarsartuunneqarsuapput usakkut usimarsigerlanissaat nassugiaatigilaarerukku kissassaasussani ipelersortoqartussaaru anainga imaatsorlulunni pilersortut orkimaagikku piaarsugu imaat taamaattumik eqersarniarpaasi imaannaangitsugik eqersaasoqorerpat video takutinneqassaar tassa
det Pedersen løber til. Video her, at det var rigtig godt, det kunne til sure. Men det var ikke om det. De sidste, som min rest ikke lidt sin statistik i det. Og det var der jo, at du ikke tager den der, vi så så ikke, vi ser, du kan så til sen ikke, så sen i sak. Tak på mig, vi så er. Og de sætter sig op til så, og de der fik. En i dag filmligt, en i dag fik. Og der blev sig en i dag fik. Omkring det. En i dag med rejser. Og de der lavede det. Der var vi kan tale det, der var rejset, der rapporterede ud. Så problemet så. Vi er Johansson. I der stærne museer og så ting. Så problemet så. Vi kan ikke lade sig det. Så problemet så det. Det var ikke så der mod. Så på der så der med du. I de som du har vi vil jo så der de gik af så der. I som er jo så fint så det. Så vi så godt sagt det. Ja, og så var det ikke andet ting. Nu kan vi løse om vi så en af Grøntsmand Jørgensen. Og det var der så at du har til tider i en slags vartog, nu er der en vartog. Det sagde du har til tider mit ressourcer. En af Grøntsmand Jørgensen, som vi så det. Og så var det så der var så det rigtig en god dag, så sikkert. Så det er normalt. Vi kan også have sådan workshop. Workshop om noget med. Så det er rigtig en god dag, der finder varsel. Der kunne være fik så også. Det er vi vil jo så sagt til det. Kan I sit? Penge søgt. Der brænger selv. I de sinde, der kunne være en rejse. Det er ikke der kunne og det var der ret. Det var noget med det, du har hørt om. Kanskje bare mange år af videre søgt. Kanskje bygge i øvrigt. At du har også med din lang i tyk. Det sagde du også. Med din lang i tyk, vi kan næse rafise. Vi kan rafise nu. Men sin ringe i sådan noget, jo sin ret andre. Det er selv i sin rest. Der er jo kun den god workshop om hvis man selvfølgelig gør det officielt, det er en social kontakt. I min god workshop på sin rest, at du har fint i opdagelser. Workshop på den anden nyt. At du må så ringe til. Og de der er der. Vi kan sådan gå den anden. Der vi kan sådan en anden lidt. Workshopper, du der kunne affinde marsuk. Du sidder jeg også til. Jeg må sige, at jeg ikke så kommer til at tage sig. Der vil sige, at vi kunne 7 minutter til de sidder sådan. 7 minutter der kunne du endelig. At du kunne tage andet som et andet, når jeg har fisket og så. Der vil du må give under, at man som jo har slidt og så. Der må jeg slutte det ud, så kan jeg det store kulturer, som lige trafik i sig. Sidst jeg vil særligt, når man siger sammen. Altså, det er ikke i den sidste jeg kigger om det, i den andre medier, du så fik, der er fisk, og der er med sig på, altså problemet i sig, det er sådan et, det kan ikke være hos jer også, der kunne så problemet, så det ikke så problemet, så savner sig, så er man i sig. Og nu, og finder mig så længere end lidt, kunne man i mit godt til vi fisker. Det er til mig fyrer du, og det var til at fik sin nærmest. Der er en mindre hos du sørger. Og Rago. Det var sådan nogle af du gør faktisk så. Sin nacht du. Og så siger du. Og det er noget, der er taget klart til, du sørger igen, og det er du gør ud. Så i sig selv siger du. Det er visuelt andet, så sidder også en anden, så stand, der er fysik på. Det er først betydt, det er ikke at finde en afsøg, og du har i søg, der var jo sådan en gang. Der var
Saqqummisuussanu tikaarsaassuugu atuangitsoortarnerit uliinartarnerissu akiorniarsuissutiniutit tassani Lukalaassen majoriumi teamlederi aammalu Hanne Christensen ilfaanermarqutisiuusor tassangisaqqummisuussu ulitaareerutta ulatiulu kansykki aammalu meeqapilluit immikkut qaluqqarsariasaarn pissuserarnaanillu ilisumasaqartoq ulorutaaluat patuarfiu patuangitsoortarnere qanuq iliuserarfigisinnaavai patuarfiu isaanisigalugu taana quluqutsuulluusaqqupiusissu simisugaatiartuuttuusussaagu taanna kisiniaamma toriarfissaqarpusi uqaluqatiginissaalu attueqarfiginissaalu napersornissassimi usuqasiorerutta taava atuangitsoortarnerit atuarliornersu siusissukku iliuserarneru atuartunik atuarususqalersitsisinnaanera taana quluqutiullu Marianne Olsen aamma Kirstine Olsen qaqqatikumuliilingaanni missimi sulisut saqqumissa taakun nilerqittoqalaassoo alkimni pilersortartuimma noqersaassapput ilaatiu eqqartukkaamma akun ilaartarlugi аллагусаагаартарлуи илуартармат таава нуикки мисулисукти сиви хюмөлер амма алленат наққумисуп полерутаалу сумиффинни митлерусуни пигиннаасақарнерулерситсунақ тассумиффинни миннерусуни сулиатик эққартуиффигиссават илаарерута таа оқаллиффиммик таасар икаарсаарфигиссуарпут исмасиоратигинна касерлугулусоо инуит пинеқартунут пинисимасақартут куусут улатиулу симихюмөлер Marianne Olsen Kirstine Olsen кисилу сусигинеруп оқаллитситтуссаагуут тааккоқаллиттут иерлатиссуакка qulurutaarissuat atuartut atualerseqqinniarlui periutinutat taana qulurutaanaartussaa isianni imaanginarqumaaqallitsisuungama kisima aperissassasuga aama ilis periarfissaqarpusi nappaasinnaarlusi aperinissassi isuasioratigiinnersi Fissa sipporluigerlassangikutta aatorsuutigaarput sisamangungitso aqagu tallimangornermi naamassinnaasalluti taava piumasulut aama atuarfik ilussummut pulaartoqarsinnaaru taasumappisor taa ufili linron siuttuimaarpoq oqaluttualugu luummi atuar issaarsuaq suliatulingiitsoq qanu isikkoarnersu qanu atornaqarniarnersu uqaluttuariumaarpa Estaama isikuarpo ussutaakkuumarlugerlissaat iluianerlangaatiartuugassi aama ipassa ilasi qataappu pimmatiginnittar pilluataatinersorner soqarnialernermi tuaviorasi qummuqartassuusi tattuqasanglissarsi navialistinnaammat inuit tummaataaluit aleriarsu pisintaanginna tattuqisaappallaanginnissars taapiniarlugu uaviorpallaarisi qummuqaalissuus Estaama ikuarpo taava Pääni kikkunukua eqarsaaniartut Godmorgen. Det er ikke nogen koncert. Rational og Kalupunga. Galasisut Basinava Kisiani Idom og Kalusinangina. Jeg håber det er okay.
Vi skal synge sammen. Så det er ikke en koncert, det her. I skal også lave noget. Nu har I siddet. Det er det ikke. Desværre. De skal synge med. Og derfor så kommer der tekst her. Vi skal synge 2 sange. Og vi kan tage dem igen i morgen, hvis det er sværere at synge for jer i dag. Men vi skal gøre nogle ting, der er lidt anderledes. Det der. Vi behøver ikke at synge de samme sange hver gang. Nu skal vi prøve at synge nogle sange, som vi også kender, i hvert fald de fleste af os. Vi skal have I Have a Dream, kender I den? I have a dream, a song to sing. Yes, de fleste kender den. Så kan I også synge med på den. Og så skal vi synge Du er gæt, Marina. Ranger suar, du er gæt. Den kender I også, ikke? De fleste af jer. Ja, så kan I alle sammen synge med. Men teksten er her til jer. Og jeg synes, at vi skal prøve at rejse os op. Nå, godmorgen. Kan I se teksten alle sammen? Den siger vers, omkvæd, vers, omkvæd, vers, omkvæd. Og så til sidst så siger den det der sidste linje 2 gange. Men der er så må ikke noget til på. Jeg skal nemlig også se teksten. Yes. Vi er blevet sådan et husband her. Kærlig giver jeg i verden. Ja. Det er lidt svært at øve sig til, de er sådan lidt på. Ja, det får du ikke sige. De har øvet os. Det er præcis hele livet. A song to sing to help me go with every day. If you see the wonder of a fairy tale, you can see the future, even if you fail. Believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels, and I know the time is right for me. I cross the street. I have a dream. I have a dream, a fantasy to help me through reality. And my destination makes it for the world. Pushing through the darkness, still another love. I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels, yeah. And I know the time is right for me. I cross the street. I have a dream. I have a dream. Song to sing to help me go. Anything
If you see the wonder of the fairy tale, you can see the future, even if you fail. I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels, when I know the time is right for me. I cross the street. I have a dream. I cross the street. I have a dream. Yeah, but how are you making? Ja, semua. Nama ama na. Ano rin ko ba? Pero sinabi siyo, hindi ka kasi pasok hindi langsa. Den er højt. Det kan godt. Nok kan du finde på den. I'm not sure I do what I can. Give me love, she must be. Should I find out? I say she would have to God, my daughter, I see the fire. Siulisananya asuri inusunga. I wish I could see. You see to sunset the wild, I am to the wild,
Så er det den der video. Ja. Ja. Så, Naja. Naja. Pedersen Lybert. Jeg kunne til nästa rapport. Så. Jag går inte gå ut nästa tid och bara ställa så som möjligt. Okay, imagto sa mga kadawa ka Narinak-sokto sa lang. Atiniao, ne? Ja. Og den han har til skabs. Sluk det for den. Var nogle meget som på mig. Det er så rimelig. Jeg så det med dem. Nej, så på mig dog. Så vil det blive så fint. Ja. Naja Pedersen Lybert, den jatstään om apotsorafemme immigrantuaksinarmisiunnersortaun skoolkonsulenttiorunga. Uitsin massakkuassafferarpungaarlaan saaffigiseri taasniulua. Attappeerannikuunga. Ja, filmi asiingit tamas takutinniangilakkaam tamaan ukoaltippaasiingit takutinniangila kakisatiusippiillattaarlut Nesøya træffer noget aktuelt og de så og de raksenere efteraptolasua. Det også i sin nærmeste når jeg qattaartut atuaqat koinaarum aallartineraarni korp 27. september aallartlut uki qaamakimulla afsnit karlut akutinneqarlutik. Nå, Jeg tror, jeg kunne bruge mine øjne, ligesom man kan med den der nye iPad, hvad hedder den iPad, eller iPhone 16. Der kan man nemlig bruge øjnene til at skifte slides. Det vidste ikke, hva'? Ja, uanset at du har ret i med din finneragtesfang, det er, at Mathias står i min gang. Ukiwataat ingersaneraaniagunarpoq qanummaallappaat sudiaanaqarusaarlumalinnaaviginaarlut dokumentaat ingersanerarlut sanaajuppun takutilaagassa kanaluat ilaastakororsmassavaaimmaq qulingiluan immikkoortorpaqarpo tassanilu malinnaanum imalun taakkunin klippiniassiingitun isiginnaarnermi takuneqarsinnaavu atuaqatigit imalun atuartut qanoqassu ulluinnarni naapittagaat qanuittuuppat ulluinnarni takusartagaa qanuittauppaam unammilligassaa qanuittuuppat taakku eqqaallakkaassuakka apeqqutaangikkaluani kisi arlaati qarsalersitsinnaasunit apeqqut inayaasassinnaasunik maattorluit eqqaalaarluu taamaasallut kisianni nalungilarpuam ulluinnaarmi atuartum sullissisunik meeqqanut qaanooq klassimi imalun atuarfimmiinneqat pingaarutiqartartigisu ilaannik nuannerluunnaqqissaartarlumi ilaannilu unamminartoqartarlumi uani metemailaanni sudiarannittuuvo attaviyuminartoruissuu aamma attavigissagaan arlaatiu maanalermisqarani malunniit arlaat atorniaraan suniaraan kisianni ukuisiinnaagassat tikilluarqusilsoruissuullum tunniunnikkuuai annerluarqusillumitu Isiinnaagassat takutippaat atuarfiuqan pingaarutiqartiinera ajungitsinajortumilu maqapitsaanginnerusuni tassaniusarmammi aamma kammalaatit ilagaluumi saleraaneri pisarner oqarernittuut filmit tamakkerluu takutissangilakka kisiak klippi
сиуллертакулаагассаарпут тассаамо атуартоқанеқисуариарсинаанера атуақатигинну таақартиллугу имма уллуинарнуу инерсимас эққарсаатигисангисагу кисианни эққумаффигисассат сорпассуусарпут акулерутситсиниарнэрми сорлерн группину пулатинниарсарисиннааварпут qannu atuaqatigi kikkutigusilluarnerusarpat meeqqasorliit taal immaramma iliutsit ipniartitsutut aam atuarfittut qanuittut atortarniarpo issersuutiginarluunnuummi noorarfiusoruyuruissuuvuk tikilpiullutalu aalla qimanneqartarlutalu taakua atuuttoruyuruissuuk kisiaam immaa ulluinarnamminerlut eqqarsaati annertunerusumi eqqarsaatiina ajorpagut periusissiaqarpu arlaatigut неуттоқартиллугу тикиллуаққусисуссаатиллу таймалуунниит налингиннаасуту исигиннартарнерпарпу окей илли уани атуалиссуат тикиллуаққуниарсу аи тас атуақатитаассарс клиппит ималут исигиннаагассиат укуа илуақутитаарисоруйуссуугамикку эққарсалер такуюикката таамааттуник таамаам эққарсалерситсиннааммата иммаа таамаам соорл такуусқуунилуунниуммаа исигиннаақатигалу ииллун таамат эққартуеқатигиннери писинна пилерсиннеқарсиннаассам такулаартигуна атуақатитаа тигулааринериннаавоқ марлунни тигулаариффигиссаар таакку сивигитсуарсууп тааккутлиппиммаа 8-10 минута макс исианни таакку таамааккалуартор тамаатакуссангиларпут пиффиса сивигиттамиа so asa minister
Yes, uantakusinnaavaqput liviarsiaqat namminerluniam ajornartorsuutigiva imalunniit qanu akuaniarnissani nalornissuutigiva aama atuaqataasuimmaa qanu ingerlaan akulerutissinnaanertigimmaa aam arlaatiut periusissiaqarfigingila nalunarpoq arlaatiut periusissiamik immaa arlaatiut eqqarsaatiqartoqarsunnaamo sikittoqartuarnarp arlaatiut aallartoqartuarnarp arlaati kisianni alla isaanningaanni immaa eqqarsaatigiuittuuvagut taamat soorluani ilinniartitsutut imalut qanu oqassuugut professionalittakusinnaam arlaatiut qanu milliarsiartaan immaa ulluunnartakusa piangi takorpiartangisagut qanuuna qisuariaq qanuuna sikilluaqquneqarpanerun pissusitersorta imalun anitsiarlum kisimiittarpataarlaatiut qanuilillita uunamminerlut nalungilarklassileeritut imalunniimarti silamittu taakisumaginnartarpaa alitsiaraangat imalunniaamma anitsiarfin imma nalungilarpa arlalitsiut klassimiginnartoqarniserpu lakkutiinneqaratikuun lakusinnaanu arlaatiut soorunalum ilumuut tamam ilumuut tuungillat arlaatiut pissut assiingitsuujuaannaavipпут kisianni qanu eqqartorsunnaamarpu unaamma saqqummeenner ukua kissassaatitut takorluussavas situation assiingit qanu pissuseqartarpuut qanu meerkat aamma assiingit atuart pissusilersuutiqarsunnaa so nalungilarpu soorluuam meeraallutartoruussuunnikkuugu nuunneritamaas qanuorpua qanutiuneqartarpu aaqqimaleраангатси sakkortooruussuusarmeeraallut qanuilluta ааллартарпу илақануиллут тиккаагатта акуутиннеқартарпу саккортуйуааннарпу киккуугалуарааннилуунни фелискааппи атаатсимооқатигинтунуну таanu поланиарсаривисса таамааттуми таанна эққумаффигинеқартариақарпа арлалиппаруйуссуяамма имааттуссутигисиннаасаарамикку соорлу ингерлариаққингит соорнерит ималууннит атуарумаюннаарнери арпилерсиннаасаармат тасса ингерпуи маама сувиарпалуссутти ассиингитсул тааккуанассартиллуги таама qingasaaringerlassiingitsul pilersiutussarpus kisianni klassi pitsaas klassi ingerlallor klassi anaqap periusissiali assiingitsil periusissiaqareersunalunginnilluar klassileerigissaart nalu takukkajuttarpau taakkua sigusilluarnequsar таамаамат соорларлаан педагогусруун иммаа qaqillugit takutillugit nammin isitsinaatat nangugangatti aimaale qiataarsиннаасаарнероо иммақамуутаан уллууннеққарсаатин аерпааккисиан илумуорторуйссу я таава аллатакулаассаварпут типпиалла
Wani aqartugissak suupput nalliuttarnerinuissiortarneqaaqususarnerassiigitil. Keraalli ileqqotoqqatsinnittorussuumi eqqamtormassutiqartuassiimi taamaasqaaqqukkaittarpuu qangaaliilli nalliuttoqarpat. Ileqqotoqqannaluo qarsinnaanerlu kisiaam nutaannitsurussuu taanmelanalliuppat imalunternerparlaan suppat kaffisoqatiginnistаккуннисса тааннуаннаарнер такутиллу меэккамутассугарпиа кисиан кингуллартигут писсутсит ассиингит таккуккиартуарторуссууникуп иаппо иллоқарфинниангилерусуни иммаану идулиссат ассиингит соорлуку аннертунери қарсаатииссагаан атаасиаккаами qaaqqusisaneri niviarsaarkisisqaaqqullu nukappiarkisisqaaqqullu imalunni ukkuakammalaatignerpaasaqquli kisisqaaqquniarpak kataa uungassaagut ilataan pilersitsisaartorsoorlu avissaartuutsitsinermik taanna takkukkiartartoruus suurunali piarlaatiumeeqqanamminneerlut immaa наалиангеэккатаасарнери ассиингит таkkukkiartorneran кисиани исимақарлууннаққиссаарпугуани канорма пингаарутилли илеққугутааккуа аама акуутиктисут нуанна qatигиннерпеқартиктисут тааккуа илуатигисариақариуарлаатсигут таалуаама классими арлаатиу эққарторнеқареэртариақартоқ qaаққусигаангаттаане qanuyuttarniartu классифист qanuyut пигисаарниарпарит классиму тунгангиппата таамаа класси аватаани атуарнернера аватаани арлаатиу qaаққусиссут иммаа хуааннеқассап такорлуориарсиу атуақатигитсуивиорпата атнит qaаққунеқармарлуллу миниллу аана қарсаатиссатут ilan mutinnarnikuar isiataavaunga haaliminnermu pissagutta eqaarsaarnermu pissagutta aadassanneri assiingitsuan atuaqataas aadassappunni nukappiarta
nukappiaqqataassuma toqqaaniarnini ajornartorsuutigaa iliniartissumippa iliniartitisqannuippa eqaarsaarnerinnarmiluunniit malittarissassaqaqqissaarnissuani takutikkusuppakka qanu toqqartuisissaakut ukammajunerpaasaksi ulluullu toqqarlu pisissavakka imaluunniit toqqaajuminaatissuarpara illeqqissa illu ilagirusuppakka kisian takutikkusornilaraалланут кисис илагерусумморлуги ималуунниит ообайлагисуссаангорпай сиултоққарееруп туллиат каммагинерпаасаата каммагинерпаасамааппаа тоққарсинаангилаараппаат тоққартариақассимасоо таамакку эққарсаатерсуутит пинаавутеқарторуссуусу таамат атуарто ингерлааннарлуни арлаат пимпат орниннеқарнанилу каваямин поорлуни арлаатсиут тассанерусаарто илинниартитсистаасуммаппа идин уани имааторниангилу тоққартаариниа илага ууммаа канаронуна атуартитсу кисианни кануисиллута питсаанерусумик атуартааннақанимут аттавеқарфигилерсиннаавар налигалу уани иппасааниккунни луисиклинги relationskompetencestaан эққааллаттаарторуссууса эққаанеқарсиннаав соормеэра қану налигалуи малун атарпаллуупит қано аттавеқарфиги қатигииннерпу пилерсиссиннаава тоққартуиннассуути аюнгила иласортаамаалериарлугу атуартуқимаккутсиу сумииниссисимавит ja таамаамма таанна атуартунут эқарсаарнериннармииккалуарпат сумиккалуарпат аттавеқарфигинниннерпит саасумииниссисимасо налигеқатигииннер ималиттарисасса ерсареққиссаартут пиинеқарниссаасумилун пингаарутилеруиссуу 2 минутсинангорторуна okay ja una takutikkusuppakkisia isitestaanna ilinniartitsut qanoruna meeraattaveqarfigisinnaagaaq qanoruna imalun inersimasut qano uterteqqinniarnissaat periutqanuuttu atussavaat imaluunni pingitsoortitsiniarnerm qanuuttu atussavagut taamaam ukuaamma ilinniartitsoqatiginni takutilaarluimmaam eqqartueqatigilluni eqaarsaarnerniluun qanu pilersaarusiorn pingaaruteqartiginersu eqqarsa tissiissutigigisigit ja
Ja, tässä on tekoisin naavapun. Sukkanaakkam taak immaatussavak. Idinniartitis pitsaasum arlaatiuqan iliusaqarsinaan imaluun pissi angerlarsimaffun pissutiqanu pingaarutiqartiginersaama ilisimaarissallugit angeoqqaavi nayuaqatigiillat mira sakkortuum arlaatiut aliasulertillani qisuariaatiqartarpu atuarfimassinnaasarpaa atuarfimmingaannik akisussaaffeqartarpuut neeqqatnakkutigimissaanu taa atuarfeqimappagu taaqanui qanu pissuseqassaagut nalunaarutiginninnerit assiingitsullula taakkua pilersart isitastaanna atuarfimmingaanni qimagut tarne atuarfimmingaannina ulikkaartoorlu ingerlasariaqartarne assiingi taakkua ilinniartitsumingaanni ukua eqqarsaatigisorussuak ia ippassa saaqqummiussa ipassaaniunerpornalua ila maaneererput ipassaani saaqqummiisoqarnaan arlaatiut meeqqamut attaveqarneq qanupingaarutiqartiginersuq imalunналунгиннissaa avatangiissaa anerlarsma arlaatiusortaanna nalungerernissai pingaarutiqartorussuus klassileerit oqaloqatigisinnaaneret kisia ukua nalunginarpu klassileeqan asiingitsun periuseqarupitsaanerpaasanerс kisianniun oqaatigilaarusukkiga no uan ilangutinngitsoorsumamakka kisia Kan du trykke på den der guide til gode relationer? Eller kan man det? Det kan man godt. Ja, jeg skal bare have et menu. Når man trykker på den, kommer det så frem? Det er
Det gør det. Akkua eriuttiimalusulerayusaqarnissamu ittaasu atorneqarsinnaasu lokayasa iluatinnartut assiingitsu iliniartitusklassileeri qilluunni iliniartituunnaallunni qannu ittaasumi attavaqarsinnaanera assiingitsu taamakkua pigaringikkaantigoorarlu arlaatiuqqartuinermi qaqittajuorisigi so tessaagal Naja. Men når du der er meget fordi at du har ret ting i du er lige nok dog syv til det som jeg nok dog syv til der så er også jeg syv der med du har fordi når man dog det går i der syv et voldom kan vi kunne nok sit sagt det var sygt på men det sænger lidt med så de der at du ikke tog godt noget i sit ting også noget til radioisik korrekt for det selv ikke lidt sin det der må gå vi så syv vej og det du til så siger du man ikke de til radioisik du noget ikke bra ja det kan da Allah liu. Wah, ada kot bikin sini macam apa? Banyak sekali macam ni. Ada apa kita tahu sembilan apa statistik kita rumah. Sekolah suka imatong itu macam tanggung bisu isitihin. 다가죠 시우시미 기시지니 과시지니 그래서 소야서 간간을 신나는 이시마디우 지마가lum니 다음에 까이라시와 기시지시 빙시가 그래프나다 막혔으모 기시지자님이 안녹도살니 시기시니 에코치치 버시전 안위너야똑똑한만 실성이 인약시지만 나수양이 그다음에 그거는 한때 그중 또 빙하죠고 나빠스미지 그거 산체도 그만 그거 산체도 담아나 원 이거 보이상으로 그때 맞아 sakano 그때 다 기지임 기시나고 비십스가 넘게 저는 담아 그것은 상하고 다만 원이 그 중요한 바 아동이 동은 어제 중요하니 누가시 representingaya aku sangat isu atau aku untuk aku sih representingnya sudah jangan sini di presentingnya ini khususnya anak aku dan I see this ima atau nominal sinyal nol semua asyik 다만 이나 없는 위식관이 조준 사실님인간이 조준 비내지 조준 조지가 또 휴수 이거는 각신나고 누각시 아구시 상노좀 아프게도 어떤 이마포 좀 무슨지 미션이 신나시니 아프시모 좀 고생증에 무피아 고생증을 보는 그래서 맞서야 지금 오시죠. 저는 시대 생활하고 마 기시지자직 서부터 기준으로 그도 사토를 생각하고 안위직 언로스
Jako tamo tigo cita kekasihnya itu di koafun, desimapo 4% misalnya po, 4% misalnya po cash nani, mata income, lowly pala tamat. Una idang upa am sa kucing namin. Mato. Isa ako sa sitya tuwang torso maju. Meron nasa mo. Kasi nila po am na paso na sitya. Tuwang torso maju. Imatu kasinangila so tapo kasinangila so taman sa kising nam pasukyak to. So kucing na kayang manwisla pa. Dahil na muna imakot. Ako sana chik ito ang chotak ang siya tuwa pipigil ko kaput. Sa atin mo kasi ng ito bakit ako sisiw laking si nasanan sa prosenting ami ang sisi mo professional namin na doon to ano toxic ta ang taguchi to ay sumisip ng mora. Dawa, nasa point. Sinisip na ilumaliyong mo sa ito. Super. Ima tagupo isit meron ako yung nakaktakting. So, October ba't ni at ako nga ni Paisyo isa siya sa tekong ako pinakang pa ito kasi nikas na ito. Dahil siya ni una tekok source na ako damatsin na ayaw nang minoro siya mo isin pinuyo siya mo ang uniyaw siya sin nangit siya mo imag kami October ba't ni excelli ko siya din maksong kaktapo. Tawag siya niya pagkakafisa sa poliksik ko. So, tawa-tawa na iltesin na siya. Dahil pagkakafisa ako. Isin yun, ang misong naktusuan ng buwo. Ilati mo, at tawakati mo. Tawag yung mama. Siya sa poliksik. Nalulaksin na namin. Mak. Dadan na so kucing na toyo isu. Bisa kahit tungo kami. Dahil bisa sinangan ni. Tawag doon. Real time ini kucing na lang so kucing na sa toyo isu. Masyeko kiyo madasya na optupin partning ulit kucing pilawa sangit sakom magfata. Tawag. Iyan so kucing na kanong may ta ito ako pinisip kakpat akustimisip tawag yung upang pangani yung sana tagusaksyon na nga loob siya. Dawa matuwa uwa nga namin yung makapagsi sa poliksik pagkakafisa so waktu na luwa ilisi pingang magpata ito isuhin waro ni imaksyon kong ila pagsupin pa yung siya sa sotak siya so yung ama
Tabulixuam. Masinasum taus inayaktok tiniasunila asakamu namilsunga sinasaqpunallarlun sualuk intaami linniarnaarlum maqalunni teriutimaallumi kaasarnaarlumi isiinni taati tamakkiisuusaminnerisa isamaqartuana isaaqartil suinneriartuinneraa tatiu allangu muilaarnissa sorluutupin paarmuun tiatapulksilumarluupput teriutti amma assersuutiginnarlugu misisitsinnermi qanummaa taayuuteqarput quittaaqni immatsiussassin ingalluusa amma tiatapulksin taatteriarfissaaso talmila taimatuisikkoqarsinaaluarmi assiussuisaqattaarna tisiineqattaarnita taava uanga computerningaanniik sunulama piaarsimariarpat tinguinnassuukka ngorlaanarlulmaa aporti tuinnarlugu sanariasaarlu taansequtiginnarpuissuu soonami uannuinnaangila amma immersuisunu taan ittenguaataanissaleqorlorsunnaru taatamakupilluit isummasik isarso toriorussuukka sunnauna millurnartuuga titsin tunniussiniarmummi ornikusukkussiнгорнисsuussiнгамалунакуттиссақаруссапери Ja, ikke isummastu sausutpai. Malunarput meriutassiigit aqutialuit kiitiitum niussuunerartar. Taavaattumissu suliaaqinnissaannu. Ilatiu aornaatsuinnaasarani. Taamaatu piffissamut tukkasuumik. Atuunitsortarnerit kiitisaata tigineqarnerit. Aiallaanagasaangittularparpu. Ilissi sinerissami atuarfinniaqutsuussusu. Tamakkulunga anor itsammarsaataasinnaasuni isummarsuuteqarpis. Taattusarusuppa amalus isiunnersuutit anor ataqatigiissitsiner pitsaanerusuq amalu piffissamut ingerlaannartuli kiitiin takulitisinnaasoq prisnikkip taamnak kissaatigissa. Ja, suusi adpon. Wanga aqarsaatigilaap tas aimilaqsarpormiusitarra kisianuun aqarsaatigilaaringsarlu imaaluunga ulluinnarnu aqutsisutut aam ilinniartitsisutut fraaveeri ingerlaannaavik pialitarinersingnaavugi takusinnaasuaannarparu ullutamaas malinna usorluapisortat malinna nassaartarpunga qaamammu angajuqqaukitisimaneraan atsiorsuussut fraaveeringilinneraan sulinitsinni ilaavo atuangittarneranu atuarneranulluun tungispaakku tia taapulix fraavea liksuuns fraavea atorpangut liksiunikkaartum takusinnaasuaannarpu atuart ullumik qassiuqassi tassa malinnaanginnaavippu uanga atuarfitsinni nunaqarfinnaamma inginniarfiminillugu taappaammat taava imaalillugu taatsa fraaveeri soorluillisumaatorniarlugu uangu atunga ulluinnaarsulinitsinni atoriingarput taava illi qissaarniarlugu tia isariaannaaneri takoriaannaaneri uanga tia atornera isumanni nalunartutu isinginnikkila ja atortuti torrak imaatto tunalunni taataqaassutissa ilaannikkut immaqa paasiunnaasinaasaalorpila uasussaakku ilisiatorparsi
taakissanni soorsumassakkua amma ultim paasiartulaatigu tiatapoliksigu takunnissinasuerpuu kisanni kanginsuliarnigaatiqalartugut taannaamma paasiniaffaalugu ingaartortinnaluuttorparput ta imaappu isittisi torlusaqqumiussanni амингаатеқ торфилавата кусиннаасимааluorki илиссикиситтисаатиси тамасси таава яалфина тамаат аминераарторнеқарнерсо нуисисси суарси синнаасимассааluorпар амма имаасиннаусиунissamiарлаат онласерпаан форскаал иммақалунни нэтисарторсаатуа алиангиниарнэрми паасюссинамигаасартор паасюссуллунни пингаарутеқарториоруссуусарту кингамуутерлун такусиннаарианаамиссаа таамааммат жараақартиппакка паасютиссаатити уана таамату акинна Sjo. Der var også rumhjertet, du sidder nede i mig deroppe. Helle Marie Poulsen Sivslund, ikke? Der var Christine Henriksen, der er du, der kan grundhold, der var du så en ration. Helle Marie Poulsen. Ja, det går med det sinnaavara lovlig fravær af flertallet i meget om det sende lektion fraværen det generation altså både lektionen både at du har forrettet i den ikke udforrettet på det at du har været som så har forrettet at der til mig til servet i meget om der går at der som på lektion fraværen ikke sådan retningen af lovlig du ikke generelt som sender таамаарнау ва пуккутаоqaatin qissarsinnaangila летис сигнаатеқармат такутилаарпаа наммунисималиорсинаусим неқалунни налунгилааққеерпарси пуккутаасимина илис атуарсимми торфимиумис Ja. Der var den der tale nok ikke der gik så til nyt. Rita Hylgaard Armel, du ret ordentligt på Rita. Jeg vil bare lige supplere Nikki i forhold til det, du svarede før. Noget af det, som vi nogle gange bliver kritiseret for, noget af det, der bliver efterspurgt, det er, at vi er ret lang tid om at levere data. Fordi når vi endelig får alle oktoberindberetningerne, så skal de samles, de skal analyseres osv. Og så kan der være gået rigtig, rigtig lang tid. Så det, der faktisk efterspørges helt konkret og direkte i holdbarheds- og vækstplan 2, det er, at vi kan indsamle de her live data, som Nikki han beder om, eller nævner. Så vi langt hurtigere data på et eller andet område, som politikerne de spørger om. Venner, der er Christine Henriksen. Så du har fundet en trætut lektionsfraværet af dokument. Hvis jeg tænker nu, at du op det beregnet, hvad er der bare notifikationer med ingen klar nok, der går til sin relation. Der var til at gå ingen klar nok det med en trætstræner. Inden jeg til i det var en af mig gå, at du har dog. Det kan ikke gå ned, at jeg brænder ikke i sin relation, og at du siger nok lidt fred på mod. Frederikke, der med det. Ang yakat na nung ito na kwato at sa saksikarahan mo. But mas kami inyak sa at kasunod inside ko Lexos Power tingin siya po. Ja. Anna Christina. Så på tingene om der var 6 i der så vil jeg sige buhay sa mga pa mat alin atis ano wa alin sa nila isini tanaw pinalingak ko at flux na tino
Ja, det er jo sådan. Istilemo. Toonami. Television. Asin tinungan may takot. Ja. Jeg kan godt måle og rejse over på de større ting ud i så. Jeg kan rønne. Så kommer vi til at rønne. Sportene. Toonami. Rejse over på de større måder. Især tingene på en der karter på som man kan passe på det som siger mig først og så begge der og gjort bare i år der med det koster så det er så naturligt til at gå så det er en anden så det går så det er en ret anden så bare jeg kunne bare i så det er men så kunne excellent hvis jeg siger det går hvad så det er en så når jeg på mig så var det sensinger og det er så der er det bliver sen når der var en episode det er Sonics det er sammen når der er sammen i fast vi fiser så det er til den her til at der også når jeg så var på at jeg fiser når min så når vi giver så jeg kan se så det er simpelt om kunne have stået så der kunne noget der så der om der går så lidt så der må det mig når jeg står jo var jeg for sådan ikke så selv og hvad der ingen i der kunne så mindre bare mig for sin ting fra mig selv der er mere til at man kommer ingen anden jeg går så super ofte så sin næste der kunne sin næste så er bare der var jo så super den kunne så jeg går så super det er tre jo kunne i den her til min lektion i ekstraktion det er som en film det som er så scenario også må der være vigtigt der må det første år til forretning så det så er noget der og man kan mere altså vi så det går så det er så men det bare så men det er så det sådan det går så der så siger det så er så scenario i sin så det så jeg har film dem altså bare så første år så bare i mit business selv kommunen så med og Garciano altså det kommer jeg der i sidste år at der ting der det sådan et bus bare social rafting der går sin kultur der sin navn til den der er ofte den sin der også er så der jeg kan give dig også du så i sin også de starter Daniel Karl Frederik du så i fysik og rejser så på som de starter og rejser over på sin ikke der rejser op til deres nærmest det standard og praktisk også klog altså der bliver sådan lidt godt en notorium så det er ret godt på så når jeg kan du på sige så og kan nogen som der var til at være en næste specielt der var noget at gå sammen med hverandre så var det en ved at der er sikkert kapitler man kan også der er ikke så arbejde til at tage på lektie at du har fyldt dem at sige den engelske ord i dag er time kapte med engelsk trods at det er ingen der flytter bare så på at du har fyldt nu kan sådan det nu så at du har fyldt time kapte der var altså du har så en revse i den muslim så jeg kan sige at du har fyldt der en meget en revse når jeg kan sige sig engelsk time kapte der er vi der uslommen det som vi så var bare du og på passe så der er meget vigtigt der var der så det var ikke top at du har fyldt på altså du har fyldt på altså så kan man sige min og så det så det er meget der er så og så er der også en så eller de starter Karl Frederik eller det er uanga 2005 i skoleinspektør i Okuma der man kunne se vi så den i den kommune at du har fint sig man kunne sige sig vi så der
Kaisino atofi bisorta umassakkun 2005 mili taamani neriarsuumaqarpugut siakkut allallu tortagangua taas toorutsigu oktober idrætlingi tusiani aamma takkuteriitaarpoq 1. juli idrætlingi taamanikkut ilisli sigusalisagis forvaltningen am taamanikkut aamma neriarsuinigu taama massakkut imatu am kangillinguni iliusqartarpugut Christine oqulittuarisaa intrakkut nukarli igerlattarpugut angayaksi taava uani tia periarfisaattaataani igerlattar atangokistaqoqulittuarisaa taanna tiimikkaartumi ilai ullormut qanu igerlaneri asiingittorisuum aala taas iliusqartor tamattumik iliusqarnissa forvaltningimitpoq kommuninippoq tauluam ilisilussinni aartiilissa kisian unammissernertoq uumutsinnu aamma takkunnikuuvo illi oqaluttuarisaattanguo isittisit ersersittisut ilumorput tassaasut corona nalaani taassumalu kingorna atuartut takusimangisavut atuangittoortart ammersiartoq aamma kisittaan uumu malungarput kangillingua tuarfia taamaattumik tamatta suleqatingilluttaanna qanoqaangerniarnissaamaani qinalaasoriurissuar eqqarpornissaa tauluamma isumassarsinissarput uamut kangillingua tuarfiani social opsamling atorlugu igerlatsarpugut familieklassiqarpugut tauluamma qaniliusqartarneq soorlu atuangittoortu qano atualerseqqinniarlugit iliusqartarnerput am igerlakkuarparput qano sunniutiqarnerso kisianni qilanaarpugut atoorfias qanoriortorneraat tusassallu Oilam Carl Frederik Nikki Sivnersuutaqartoqarpoq aliagersumaqqissaartumi tassa assigissaasоqassasuq aamallisintsi miginerangippa lisinsi taakku iluarsineqassassu taakkununga oqaaseqarniaat tamassi isummasi torraqquyana isumi ngaausqartorussut tamas plaanissa sumaqataasoriuga unnuinnaangitto aamma alorput isortaanam ayornangittunuortimissaaput soqotigisoriurissuga maaperiarfissassiingittorpassuupput tassami ilaatiummaasuinalusa массаккортасса оqarsinnangilunga qanorpaliorta pittaanerpaassuun kisitassa siunerfissa staippo nangin norsumik ngersanissa taavalu artukkiileersaarnissa taamaapatu poisoriugu oqaatingsissinni timussuukka suliaqarni tatippussa Oilam Nikki kani usillaamma ilustaqanaarniarpoq ilisuqarnaat tassa kisittisit inniartaanmarutsuarfim pingaaruteqartorussuut eqqortu piginnissa akuttungitsuni naalakkersuunik suliaqartun saaffiinittoqartarpu meqqainortuigayunnerat sumingaaneersuugayuppat ilaatiu amerlasoruussuartigut naalakkersuunum sulialli aperputini apuussigaanu taguutsinnu imaakkavitarpu kisittisi saatiu pernarpiangillat assiingit eqqartukkassitut assiingitsoruussuam kasersorneqartoram tawaamma naalakkersuusoqarfi ni attani amma qano tatsineqalaarpu qassерneqalaartarpugut pingaartumalingaasaqarnernaalakkersuusoqarfimmi paasissat eqqoqqissaat takorus eqqoqqissaartu taamaamma oqaasaart artalli isumaqatigaakka ungan killittaajaqalornarpu oqassalluta periusi ataasertikissagippu tamatsinu sapingisami
atuorfi pisortaana aqutsisuinallu piffissartornarpallaangitsu iliniartaarun periussiami ilaahu nuna tamakkerlu assigiimmi atuorfimme skoleadministrationsprogrammini atuilissasu taulperiutsit assigi atorlu taamaama unga killikkiartorpuun piffisaliissalluta uqarluta piffissa una excelliatorunnaassaarput sapuleksikisiaatulorlutsi lisensuorunami pisortasi ilissilpeqatigalus taanna aaliangartussaassoo qaquguussanersu tassunga killikfissa ama piaarsaqqaagassaasagami assigimmi ilaqalermissa ja Ulla, täällä täällä Tom, mustaman syyn täällä julisan pokaisraa peta täällä sakkisuun syysot Tom. Ja uanga oisiusti okaisrappus smakatiilu kisi uanga itskoliskimet juisillassuartuun sormaaniluum ikmutsin sorsuusignut. Eli minä soissuorit tuokkamiingassani. Atuartitisotaisiiklaan adunarsuisaqalatuartu taqangittaarnun takkut. Ammaattumiguna kuani issinamminersuteqariartuutiisi takusinnaavamut isiani atorsinnaanerinna tungasu qulaajarnissaa issukissaatiginnarpo. Pamut tuungaqarpiarataluunni ilistakusinnaassumi atorsinnaassamissi. Soornami uunakkusiginni ullorput akiussaatlingaarput atuartaatuarnersut sorsu suusiornuma. Taamaattumi uatsinni atuartummi tiamissu atuisum praaviarimissa atiusum noqittuaraa soornami sarlissiassarsuutin takutittiviginneqarui soorunami ukutaataastatuisignikkit ajornakusort tutuisigis uatsinnaajornanngittumni taamaassaasiwa takusinnaasaarunaavo attaleqaatiluttuni ana Piirsaajaqqissuisi. Tän uatsinniajornangila utarpinnartorpuilissi. Taatanaqanu atuimissassini sumaqatiissum toqaleruni. Uinertummi täällä ilta pitäisi. Ja, uinertum ikatanuqaatsun attavaqaatiluttun ilaannikkuullormu qaniitornerpisoorlaapaqutaallarsartorluuni injinitsumissersinnaani ассигисааринерми таманну нунами уум кисиартаагу лукаалиминнерласу имааппо онлайн нуунаарсуисиннаами таамаама тааликкоқартааяқалингиннэрминни тамаамми катуисиннаанермик периарписсақартаанерлуатуар тассуаама тангуттариақарпаа таамаату таеққортуми киситсин тунниуссуисиннааниассаматта ассерсуутигиннаава аасаманна пингасориартунга сриум исулиет ассаққаатаанертариақарпакка онлайн метуисут аасераангата илаанниккут лукаалиералуарлута исуннернеқарлута пингисама тамаама таннартаа тэс атортақарнтаамааппу айпатси qaniisersumanerlaapaqutavatorsunaanuit tas qorna asatulli suliaktertissorneqarluta Kuinga julta taava wa isinniisigalugu ajornartorsuuti taakkua taqatigiissitsilorma ammalu attavaqaatiluassiingitsugu tungassuti ilaatигуллу lisinsit igineqanngitsu tak aporfiin soorluukua qanuidiuseqar figipallanneqarsinnaangaluartut taaliussun illeqaluisuqarpit taamappo attavaqaatit wanga angakkuarnert aartissinnaangilak pingaartumik nunattakimia tungaanit kisenna pitsangorsaruusaartut malunnarpo arrikkaluamik sumiiffiilaan ukussatsilitsinni attavaqartut maat pingaartumi taakkua matsakkaunartorsuutilisarpak kise ungam ammaunanaammattoortaratsiu
Suunuku baasissutissaketersussagi tamarmi pisariaqut tamarmi pingaarpa tiimi atornerartu isumaarpunga kommuni pisariaqartilaat namminersortutiora uartus pisariaqartilaat artaatiunnaapit sinniarnerartussaa tamarmat eqqarsarpunga piaartumik аалтартериартут тарникуусарпут аалтартиссагу тассао эққарторлуу таататсуут киссаатиинериси суут аторфиссақартиппагу суут аторфиссақартингилау суут пиффисариатаанаарпут таанна тикиккиартулиссагиппут сулератигистангуан пилерситсиллута наминерсортутиоқартуса канен статистикки аконгани таавалу коммуунит аконгани суут паасуссиулиссам киссаатигинериут иниссиссориарту таава аалтартиллута ассигииммик периусеқарлу син пиффисати лиссиннаагилага массуттаана эқартарталаартуссаассагутси уилутсин Великаали лаффитсорпиатиуака лаатигуллагуами я Аппоқуйно раанутсорпинааталаарнааллу First October иппаат итинитеққаммерпонгила аммааллартитто qammat sulinaangila piviusaammaallangorpererpu taamaattamit toqqaannartumi isersinnaaleраluarussiammaиlissi piffissinaluulleeqorto aasinnaassangaluarlus taavun taan piffissaayaatiniunnaarlusi tastaanaanuun tusaavaram tamarmi taannaangorusukkaan tassoopisinnaagaluatti luassualuorpu Staamaattuinnarpu amma itsikerasaaffiinikkaata imaattarnikuugut ukiumarpingas siorna kisitsisi atortariaqartarlu taamam kiunga ela qapuukkugaluarpalluni oqarsinnaallata piffissa unaagu kisitsit paasoqulussutasi nutaajuppu siatas ajoralqartumi ilaannikkut 2001 coronanalaani Pääsittiin ilään niiltä ajattappu, että niitä rangin. Tämä on sulkattiin fiisaa kommunittu annittu. Näitä suopissa taffia. Amma ilätsiu, että soktuu tilaattaa, että pääsittiin suun pingautrannersu. Ilätsiu kissaatiin tappu. Med qaqanu atuaqarnera paaserusupparput siunissami qanuisik inuuneqalerum umaarnissaa paasiniassagutsi ilaatiu piumaffiinerartarpu taamaattun taulu uang uperisorsuunagi taamaakki paasissutissut tas pitikaatisaatiga taamaassulu kisanulluang uperinisla tattau assortuutilertarat tatsunaaku suunuppisarili Pollousuutti. Pollousaajamappaci. Mitnikki kissaatigisatiuan ila saqqummiinin aperqutiassiigittua kissaqqusan tismaarpuga kiortornerart. Aamma ilatiu soorlukaalikku piterpata. Taava miteriarnissamut soorlukua aqqutissat uineraalaanguami haluissismaarpi. Testaamaartuisamaqataasoriuga oqalaarsinnaavunga sulia аллартиккиартуарториугу сорлу ассерсуутигиннартугу аттавеқарфигинеруло ниалерпагут системми таакуанеқаорту такуликсиннеқаорту аммаарса қано оқалоқатигинерунissaи таатсиунертааву тусиннаавуут такуликсаторлума амма соқутигинарторуйуссууво акоқатигисаамма алларпассуоқаатигисаа соона пулакаттарлута катерсипаллааннарсинаанниттугу амма таанна я софтриуму исипаллалаагиннарсинаанниттугу амма тааннаагуниарусуннақаа нериппуамма илиусуннерсинааимаарто таава такуликсорсориорлус триорсориорлуси октубаамилун улакиттариаартиссаанерпус уаам таан ангорусторлуссууа Ja. Det er Bueno. Den kan blive helt ulykkelig.
مسكت ولكتير بونت مسكت تي 06 سيو تي 0 دوغان بس فاك ميوزيكال ولكتير بونت دابا الدكتور ساوت بيتينيتي أقوتيالو الأصوات يسمى سأقوم في دقائق Mia Johansson, som vi så besættet ud. Mia, der kunne så komme så sent og med os lidt. Hvis du er til mig, at når du når vi var fra døgnet, så prøver vi at komme mange gange. Vi er danske søgt, og der er det så, der er så mange ting, der er særligt, hvis jeg er ret til søgt. Hvis der er til apoteket ud, kan det altså så, hvis jeg er sådan der stort. Mia, kan du høre mig? Jeg kan godt høre jer nu. Skulle der gerne være lyd igennem? Kan I høre mig? Velkommen. Velkommen til seminaret, Mia Johansson. Du præsenterer selv dit oplæg, og ordet er dit. Værsgo. Så vil jeg gerne starte med at sige tusind tak. Tak fordi, at jeg må være med her hos jer, sammen med jer, og en del af det her spændende program, som jeg kan se, I har både i dag og i morgen. Fra skolefravær til skoleglæde. Det er absolut aktuelt, og det er også noget, som jeg selv er meget nysgerrig på og interesserer mig rigtig meget for og har arbejdet med i lang tid. Jeg var i Nuuk i februar i år og holdt oplæg om skolefravær, og det var en stor oplevelse for mig. I dag kan jeg desværre ikke være med fysisk, da min søn bliver 18 år, men jeg glæder mig til at komme tilbage til Grønland. Men tak fordi jeg må være med. Vi har cirka 1,5 time sammen i dag, og det her er programmet, som jeg håber, vi kan komme igennem. Det handler både om teori og forskning i forhold til skolefravær. Og jeg vil især komme med min erfaring, der hvor forskning og praksis møder hinanden. Det er mødested, som jeg vil komme med nogle eksempler på fra praksis med arbejdet omkring skolefravær, og hvordan det kan blive til mere skoletilvær og skoleglæde. Jeg vil ikke snakke hele tiden. Der vil også være nogle tidspunkter, hvor at der vil være noget gruppearbejde, og I kan få lov til at byde ind. Og så har jeg også nogle små film med. Og inden jeg præsenterer mig selv mere, så vil jeg gerne vise en lille film for jer. Den film, I skal se nu, den handler om et stort fraværsprojekt, som jeg var med til i en kommune, der hedder Køge. Det blev i 2021 kåret af det danske undervisningsministerie som best practice i hele Danmark i forhold til at arbejde med skolefravær. Det blev sendt i fjernsynet på DR og som en nyhedsudsendelse på deres børnekanal Ultranyt. Den varer cirka 3 minutter, og den kommer her, og jeg håber, at lyd og alt går godt igennem. Vi prøver.
Ja. Jeg tror, min lyd er blevet slået fra. Er der nogen, der er den tændt? Jeg sagtens høre dig. Det lyder godt. Tak for det. Den står bare som slukket. Det er godt. Jamen, som sagt, her så I et lille klip for noget af det, vi arbejdede med i Køge, og som i høj grad handlede om at inddrage dem, det handler om, nemlig eleverne selv. Det vil jeg vende lidt mere tilbage til senere. Men først så vil jeg lige fortælle lidt mere om mig. Jeg hedder Mia Johansson, og jeg er 46 år, og jeg bor på Sjælland. Der bor jeg sammen med min dreng og min pige, Alfred og Clara. Jeg er oprindeligt uddannet lærer, og jeg startede mit arbejdsliv i Dansk Røde Kors, hvor jeg arbejdede med flygtninge og integration og inklusion i den sammenhæng. Så har jeg arbejdet næsten 20 år på og omkring folkeskolen med trivsel, mobning, inklusion og skolefravær. Jeg har også været konsulent i PPR, MISI, ved jeg det hedder hos jer, og så har jeg en diplom i pædagogik og ledelse. Så er jeg selvstændig konsulent, hvor jeg holder oplæg, ligesom jeg gør for jer i dag. Og så arbejder jeg i dag i Børns Vilkår, hvor jeg er uddannelseskonsulent og projektleder. Jeg er drevet af at gøre en forskel for børn, særligt dem, der har det svært. Jeg har altid været nysgerrig på det her med, hvordan vi voksne kan tage det ansvar på os og være med til at arbejde omkring børnene på at skabe mere udvikling, bedre trivsel og plads til flere. Og de seneste år har jeg især arbejdet med skolefravær. Jeg har arbejdet tæt sammen, som nogle af jer måske kan se på et af billederne, med Helle Rabel Hansen, som jeg ved også flere af jer kender. Det har jeg gjort både med projektet Er du på vej, som var det, I hørte om i filmen, hvor at hende og jeg både der, men også i andre sammenhænge, har suppleret hinanden ret godt, både med forskerkasketten og praktikerkasketten på. Jeg har også fået lov til at være med til at skrive ind i nogle bøger omkring fællesskabende didaktik. Det kommer jeg også tilbage til, og i det hele taget skolefravær og skoletilvær og skoleglæde, som er jo det, jeg skal fortælle jer lidt mere om her. Først så vil jeg kigge lidt på den her, som er nogle af de typiske forklaringer på skolefravær, som vi kender i Danmark, både i medierne og på skolerne. Ofte noget, der retter blikket mod, at problemet bor i barnet eller familien. Det kan være, at det er forældrenes skyld. Det er forældrene, der er slappe. Det er børnene, der er forkælet og pakket ind i vat. De gider måske ikke. At der ikke er respekt nok om skolen. Og at skolen ikke kan gøre noget, hvis ikke barnet kommer derover. Jeg kunne godt tænke mig at høre nogle af jer, om det er noget, I kan genkende. Måske er der nogen, der har mod på at svare på det, eller fortælle lidt om, hvad det kan være for nogle forklaringer, som I hører hos jer. Ja, vi er bedre jo. Marcel, der går ind og søger til de sådan arsenaler. Er der nogen af jer, der kan genkende det, der kommer frem mere, de forklaringer? Bare ganske kort. I er velkommen til at tage ikke telefonen, men mikrofonen. Jeg spejler den. Nå, det skal man. Ja, så det hjælper ikke. Ja. Der er ikke nogen, der rækker hånden op, men jeg går ud fra, at når der er nogen, der rækker hånden op til over. Endnu til Bistrup. Uudakku soorlu atuariartornissam efterskolemingaannerpuga atuartutaakan laivaqartarput tauan atuariartornissamut immaa una ilisarisinnaarpu ullaakkut itersaaqatingiittarput ataatsimorpissam tapakkirusullut taannartaa ilisarnartoruissuo taamaasillut atuaqatitik taa am gruppikkaartarami kontaktgruppi ukiunaallugu Tässä
Itsatam noit iluaqutaasuruissuupput tamormiullut takkunniassaa. Mia, jeg vil lige spørge dig, kan du høre tolkningen? Nej, det kan jeg ikke. Ah. Og Men det Inutter fortæller om, det er, at det eksempel, du kommer med, at de sender sms'er til hinanden for ligesom at støtte hinanden, når der er nogen af dem, der er fraværende. Det er noget, han selv praktiserer i en efterskole i Rasienguit. Og det er noget, som fungerer rigtig godt hos dem. Ej, hvor er det godt at høre, og tak for at dele det eksempel, det er jeg glad for. Og det er jo altså... Der er et par stykker mere. Den Norman vil sige noget her. Jeg kommer fra Arna, nord for Thule. Jeg har også jeg underviser jo også, men der har jeg også lagt mærke til, at der er også nogle klassekammerater, der ringer. Og så, hvor er du henne? Kom til skole, vi har brug for dig. Og så kommer eleven sådan ganske hurtigt, så det har jeg også oplevet at på vores skole, at de også er begyndt. Ja. Ej, hvor er det dejligt at høre. Og det taler jo ind i det, som vi også har erfaret, at det betyder virkelig meget, når eleverne selv bliver aktive ind i at støtte op om at skabe mere skoleglæde. Tak. Jeg går videre til den næste her, fordi nu var det her nogle af de forklaringer, og måske lidt negative forklaringer, som man kan støde på. Og jeg tænker også, at det er nogle, I også møder hos jer i større eller mindre grad. Altså, at man peger over mod måske børnene eller familierne, når man sådan tænker omkring skolefravær. Der er mange forklaringer, og der er også mange begreber. Jeg vil lige vise jer nogle overordnede fagoverskrifter her. Vi kender det omkring skolefravær som værende pjek og udeblivelse og skoleundgåelse i forskellige former. Og så har vi også skoleværing, som er lidt mere alvorligt. Altså her, hvor at barnet på en eller anden måde har det så dårligt, så man ikke kan få sin krop over i skole. Og så er der det her, som måske er lidt nyere, i hvert fald i den her sammenhæng, som hedder skoleeksklusion. Som i højere grad handler om problematisk fravær som noget, der har rod i skolen og skoleforhold. Og det, der kendetegner de første to, altså pjek og skoleværing, det er den her mere individorienterede fokus, at der er noget omkring barnet, vi skal have fikset. Mens det lidt nyere begreb skoleeksklusion ser fraværet ud fra en mere social kontekst, altså med et fokus på skolen og der, hvor fraværet udspiller sig. Altså det her med, at skolen, om den kan rumme eleven, eller om den kan bevidst eller ubevidst måske være med til at ekskludere, at fraværet altså kan have rod i nogle skolebaserede beslutninger. Det kan være sanktioner eller disciplinære midler, som vi sender eleverne uden for døren. Vi sender eleverne op til skolens rektor, eller måske bortviser vi elever helt. Det kan også handle om, at vi ekskluderer, fordi vi ikke har ressourcer eller den nødvendige hjælp til at skabe det læringsmiljø, som eleverne har brug for, altså et godt læringsmiljø. Måske har vi en ordblind elev, men ikke mulighed for at tilbyde IT-rygsæk eller hjælp på andre måder. På den her måde ser vi fraværet som et socialt fænomen, men som rammer individuelt. Lidt ligesom vi kender det fra mobbeforskningen. Og altså et skift i den måde, vi forstår skolefravær på. Her kan I også se de to skolefraværsforståelser sådan lidt ridset op, hvor den traditionelle
er den, hvor vi har et individfokuseret blik på barnet, hvor den anden og lidt nyere er mere social og relationel i sin forståelse, og man måske i højere grad kan tænke, at fraværet er en klog respons. Det giver mening for barnet at reagere på nogle betingelser, som tilbydes i skolen. Hvis vi læner os ind i den forståelse, så giver det også mulighed for at vende tænkningen 180 grader, og i højere grad fokusere på at finde løsninger i skolen. Og jeg tror, at mange fagprofessionelle kender til den og tilslutter sig den forståelse, men det kan være svært i praksis. Det er i hvert fald den erfaring, jeg har mødt, når jeg er ude på skoler, og når jeg er i dialog med ledelser omkring det her. Men hvis vi tænker på skoleeksklusion som noget, skolen også kan være med til, og hvis vi tænker på en forståelse af, at vi bliver nødt til at fokusere på skolen, altså der, hvor fraværet opstår, så må vi også fokusere anderledes og arbejde med at skabe mere skoleinklusion. Jeg får lyst til at spørge, hvorfor skal vi arbejde med det her? Hvorfor er det så vigtigt, og hvorfor den her interesse? Jeg har et citat med til jer her fra Emma. Hun siger, det blev tungere og tungere for mig at komme i skole, og jeg er begyndt at vende mig til slet ikke at komme derhen. Det hun fortæller her, det er meget genkendeligt. At fraværet kommer snigende, vokser sig større og ender med, at mange elever slet ikke kommer i skole. I Danmark har vi pt. Mindst 10% fravær i gennemsnit. Det er skævt fordelt, det kan se forskelligt ud fra sted til sted, og de største fravær ser vi på ældste trin. Men som sagt kommer vi nemt til at fokusere på familier og børnene. Men vi kan også spørge, har alle de her børn dårlige hjem? Er der noget galt med alle de her børn? Og måske I godt kan høre, at mit svar er nej. Skolefravær er generelt stigende, og det er det i lande med samme skolesystem som det vi kender i Europa. Ligesom I også har et stigende problem hos jer. Og det er dermed også et fænomen. Det er bredere, og det rammer bredere, og det fortæller os noget. Det fortæller os noget om en skole, som måske ikke har fulgt med tiden. At vi nogle gange, ofte måske, kommer til at have en skole med et gammelt elevsyn, at børn skal rette ind. De skal i høj grad være stille og sidestille, og det er overvejende læreren, der har ret. Og det matcher ikke de børn og unge, som vi møder nu, i langt højere grad, der er opdraget til at være demokratiske, at blive inddraget, at sige deres meninger og søge mening. Så med det handler det nok i højere grad om at skabe skoleudvikling, og at skabe en skolekultur, som passer bedre til sin tid og til de elever, der er. Og det bliver også understreget, hvis vi kigger på den nyeste forskning og rapporter om, hvad vi ved. Nu kommer der her et PowerPoint med rigtig meget tekst. Det ved jeg godt. Og I skal heller ikke læse alt. Det forventer jeg ikke. Men den bygger på noget af det nyeste data og viden, vi har om skolefravær. Blandt andet en rapport for Børns Vilkår, som er fra september i år. Den handler også om at spørge dem, som det handler om, nemlig eleverne selv. Så hvad ved vi, og hvad siger de? Jeg vil bede om især lægge mærke til de røde overskrifter. Og det vi ved, det er, at alt for mange børn og unge har ikke lyst til at komme i skole. Hver 5. barn i de danske folkeskolers 4. og 7. klasse har ikke lyst.
Og vi ved også, at fraværet kan ramme alle. Vi kan ikke kun pege på, at det handler om sårbare børn eller udfordrede familier. Det er meget bredere end som så. Og når vi spørger dem, det handler om, er der et klart mønster, så peger de på skolen, på undervisningen og det sociale. Skæld ud, uro, pres, venner osv. Så fraværet skabes socialt, men rammer individuelt. Og det er også der i skolen, det trygge skole- og skolefællesskab, som er afgørende for at skabe skolelyst og skoleglæde. Det bliver også sagt fint her af Amira. Altså jeg føler, at lærere og elever bruger den nemmeste undskyldning for, at man ikke kommer i skole, nemlig pjek. Det ord, det bliver brugt forkert. Fordi selv hvis det er pjek, så er der alligevel en grund. En grund til, hvorfor en elev hellere vil være hjemme. Der er altid noget bag, og det er ikke helt gået op for folk endnu. Og det tror jeg er meget rigtigt. Og Amira og ligesom en masse andre børn, der er blevet spurgt, de minder os om, at vi skal blive ved med at være nysgerrige på at forstå de her børn. Og forstå, at fraværet kan være en klog reaktion. Og få øje på problemet bag problemet. Og især også starte med at kigge der, hvor fraværet udspiller sig på skole. Så hvad er det ved skolen, der kan trække eleverne tilbage eller holde dem fast? Der er især 3 ting, som der går igen, og som alle er forbundet med noget relationelt. Der er lærerne. Det, at der er søde, hjælpsomme lærere, som er relationskompetente. Det er venner og gode klassekammerater. En god stemning, hvor man er vigtig, hvor man er savnet, og hvor der er plads til, at man er forskellig med alt, hvad man kommer med hver især. Og så er det undervisningen. Altså den faglige del, og hvordan den i højere grad kan være sjov og engageret og tilpasset. Meningsfuld og nærværende, og det her med det fællesskabende didaktiske, som jeg kommer lidt mere ind på om lidt. Altså, at vi arbejder med en skole, den gode skolefællesskab og det gode klassefællesskab. Og hvordan gør vi så det? Det er der rigtig mange forskellige. Undskyld, var der nogen, der sagde noget? Nej, jeg fortsætter. Det vil jeg gerne komme med nogle bud på hvordan det kan se ud i praksis, som jeg håber, I vil lade jer inspirere af, ud fra der, hvor I er, og hvad der kan lade sig gøre hos jer. Og det handler særligt om mine erfaringer med det projekt, der hedder Er du på vej? Altså også det, som I så i filmen, og som handler om, at der var rigtig meget skolefravær i Danmark, da vi gik i gang med det her. Det var der også i Køge, og det vil vi gerne gøre noget ved. Jeg var projektleder, og jeg samarbejdede rigtig meget med Helle Rabel Hansen, som også var med ind over her. Og på det her billede nederst, der kan I se et lille eksempel på en elev, der ligger og modtager en sms. Ligesom I kom med nogle gode eksempler på erfaringer med elever, der rækker ud til hinanden, så får han her en sms, hvor der står, er du på vej? Og dermed også titlen på det her projekt, som handlede om at inddrage eleverne. Og så kommer han afsted. Så hvad gjorde vi så? Her er de 3 mest centrale ting i den her indsats, som var forebyggende. Altså starte tidligt. Vi læner os ind i den her nytænkning og nyere fraværsforståelse af at vil være nysgerrig på, hvis vi fjerner fokus for barn og forældre og retter fokus og nysgerrighed på, hvad skolen kan gøre. Vi satte altså fokus på skolen i skolefravær
og at skabe et udviklingsfokus på det, eleverne ikke kunne eller ville over til. Og så var vi nysgerrige på, hvad vi skulle gøre mere af. For jeg tror, og jeg ved, at hos os og hos jer og i det hele taget, så foregår der allerede masser af gode ting, som kan være med til at skabe mere skoletilvær og skoleglæde. Det vil vi godt sætte spot på her. Det vil vi få øje på, og det vil vi gøre mere af. Det, som vi valgte at kalde skoletilvær, skolefraværets tvilling eller det omvendte, et modsvar. Skoletilvær, et sted, hvor man kan være til stede, være med, være sammen, være sig selv. Og det er vigtigt for mig at sige, at når vi arbejder med skole, så er det hele skolens virksomhed. Alle ansatte, ledelse, lærere, pædagoger, også omkring medarbejdere fra MISI eller familieafdelingen, vil vi gerne have med i det her arbejde. Og den pædagogiske og didaktiske praksis, den stod på 3 ting. Altså indholdet handlede om 3 ting. Det handlede om at få lavet efteruddannelseskurser for lærere og medarbejdere i det hele taget. At få dem klædt bedre på til at være fællesskabende didaktikere. Det handlede om at inddrage eleverne i fraværsarbejdet, og det handlede om et tættere samarbejde i at finde løsninger. Det kan også se sådan her ud. At man i børnemindsettet inddrager mere, fokuserer på problemet bag problemet. At man i samarbejdet løfter i flok og et professionelt vi, og at man ind i undervisningen arbejder med fællesskabende didaktik. Og fællesskabende didaktik er der, hvor undervisningen ikke kun bliver fagfaglig, men hvor den også bliver social og fællesskabsopbyggende, og hvor de 2 ting tænkes sammen til det, man kan kalde et undervisningsvi. Og hvor man inddrager børnene som medskaber af undervisningen og didaktikken. Man kender dem, og de kan bidrage med deres talenter og baggrund. Det er noget, som inviteres ind som en del af undervisningen. Vi havde over flere år i den her efteruddannelseskursusrække i fællesskabende didaktik, hvor vi både havde lærere, pædagoger, ledere osv. med. Og vi kaldte det en pioneruddannelse, fordi at det var pionerer, altså nogen, der skulle gå forrest i at udvikle fællesskabende didaktisk praksis ude på skolerne. Afprøve, finde ud af, hvordan det virkede, og få til at skabe mere af det lokalt. Der var 12 fællesskabende praksiser, som der blev arbejdet med på den her i Køge. Og man kunne vælge selv. Jeg vil ikke nævne alle eksemplerne, men jeg kan nævne nogen. Den ene har I allerede stødt på, den her med, hvordan man på forskellige måder kan få eleverne til at række ud til hinanden. Der var også et eksempel med nogle skoler, der arbejdede med at lave en folder, en brochure på skolerne, som eleverne selv fik lov til at lave, som fortalte om deres skole, og som blev brugt. Det I ser på billedet her er ligesom første udkast, men den blev til en, de arbejdede med og sat flot op og lavede layout på, men hvor de selv kom med deres bud på, hvad den her skole, de gik på, var, og som kunne bruges til nye elever og forældre til skolen. Og så var der også et eksempel, som jeg vil vise jer nu på film. Det er et eksempel, hvor at lærere har arbejdet med at inddrage eleverne i at planlægge forældremøder.
Altså noget, som de normalt slet ikke er en del af. Det er i hvert fald ikke det, vi er vant til her i Danmark. Det er normalt kun forældrene, der kommer, og så er det lærerne, der fortæller. Her blev der arbejdet med, at eleverne selv skulle inde i undervisningen planlægge forældremøderne og gennemføre forældremøderne. Og det, I skal se på filmen nu, som var 4-5 minutter, det er først kommer der en lille introduktion til Er du på vej? Og pioneruddannelsen, og så kommer der et eksempel for forældremøde.
Ja. Så altså her et eksempel på en fællesskabende praksis, hvor eleverne er med til at skabe en mere meningsfuld og attraktiv skole, og de i højere grad bliver inddraget på en lidt ny og anderledes måde. Jeg vil spørge, om der er nogen, der har spørgsmål. Du spørgsmål? Eller kommentarer. Jens? Nej, og tak for oplægget. Jeg kunne egentlig godt tænke mig sådan at høre lidt mere omkring, med på selvfølgelig er forældrene med ind over i et eller andet omfang, også i forhold til det her med at skabe en bedre trivsel i klassen. Men altså, når man sidder både som skoleleder og som forældre, så sidder jeg i hvert fald sådan tilbage og tænker, at jeg mangler rigtig, rigtig meget at have forældrene på banen i forhold til det her med det skolefravær. Det synes jeg jo egentlig, det er fint, at skolen udvikler sig og træner og din med den, men altså hvis ikke forældrene enten ændrer perspektiv på skolen eller perspektiv hjemme eller lignende, så er der i hvert fald et parameter der, som er svært at rykke på. Så jeg tænker bare, hvad er dine tanker omkring forældreinddragelsen? Du har fuldstændig ret. Det er jo ikke fordi, at forældrene ikke er vigtige samarbejdspartnere og medspillere, når vi skal skabe skole eller nedbringe skolefravær. Slet ikke. Når jeg fortæller om erfaringerne for Er du på vej, så var det fordi, at vi satte parentes om det for at arbejde med skolen og også arbejde med personalet på skolerne omkring, hvordan kan de også gå ind i skole-hjem-samarbejdet på en bedre måde. Men frem for alt for at udvikle en praksis der, hvor vi er, og hvor eleverne er, og der, hvor vi gerne skulle trække eleverne hen. Og det er jo, som jeg også sagde indledningsvis, med afsæt i, at det er det, der er den primære sted, eller det, som der bliver peget allermest på, når eleverne ikke kommer i skole. Og det betyder ikke, som du også er opmærksom på, at der ikke kan være andre ting på spil. Andet, der er svært i elevens liv. Andre ting omkring hjemmet eller eleven, som kan forstærke skolefraværet. Men det handler om, at hvis vi skal gøre en forskel, en stor forskel i det her arbejde, så bliver vi nødt til altid at se skolefravær som en skolesag og starte der. I hvert fald lægge kræfter der. Og man kan sige... et spørgsmål mere. Ja. Og det er Mia Jensen. Det er ikke et spørgsmål, men jeg tænker på, at det der, at forældrene de får lov til at tage medansvar i de der forældremøder. Og det var ikke kun, hvis jeg forstod det rigtigt, så var det ikke kun børn, men også forældre, der var medbestemt til, hvad de der forældremøder de skulle indeholde. Og hvis man først får et medansvar, så passer man meget bedre på det, så jeg synes, det er en rigtig god idé. Og der er jo nogle forældre, der har henvendt sig til mig, der selv var skolelærer og spurgt, for måske 10 år siden, hvorfor bliver vi forældre ikke spurgt om, hvad forældremøden skal indeholde? Altså, og det synes jeg var en rigtig, rigtig god idé. En enkelt kommentar mere, før du svarer. Ja. Den kommer fra Karl Borup. Hej. Hej. Jeg har et spørgsmål til dig, der går på, om Køge Kommune har udarbejdet en taksonomi på det her. Der er mange parter involveret og på forskellige niveauer. Det skal være meget fint at se, hvis man har en taksonomi for det. Har I det? Ja, altså ikke sådan specifikt. Altså der har jo været en projektbeskrivelse og en plan, som vi har arbejdet ud fra. Og vi har også arbejdet, altså der er også... Jeg kan nok ikke nå sådan at fortælle alt, altså sådan detaljeret ind i det lige i den her sammenhæng, men man kan sige, der har i hvert fald været 3 niveauer, der er blevet arbejdet på, som er gået igen. Altså der er blevet lavet indsatser og tiltag, som har været målrettet eleverne. Der har været indsatser og tiltag, som der er målrettet lærerne. Og så har der også været et meget sådan bredt fokus, altså af noget faglighed, noget teori og noget, som har været et fælles fundament, som alle står på, og dermed kan styrke samarbejdet. Så der er nogle elementer, som taler ind i det, du spørger til, som har været noget af det allermest centrale.
Og så frem for alt nogle af de ting, jeg fremhævede før i forhold til tilgangen og mindsetet ind i det. Tak, Mia. Og så vil jeg bare knytte en kommentar til den anden der i forhold til, at det her med, at forældrene også føler noget meningsfuldhed og noget medansvar. Det tilslutter jeg mig meget. En opmærksomhed på, at de ligesom eleverne, altså det er jo præcis det samme, at eleverne drages i højere grad af skolen, hvis det er meningsfuldt, hvis de er meningsfulde. Og der tror jeg, at mange af de samme ting kan bruges i forældresamarbejdet. Ja, jeg kan se, at du stadig har cirka 20 slides at vise. Vi har cirka en halv time mere. Ja, ved du hvad, det har jeg ikke. Jeg har ikke 20 slides. Mange af dem er bare noget ekstra materiale. Jeg har en del slides, men jeg vil gerne have lov til at gå videre, ja, så det gør jeg. Ja, bare roligt, der er ikke 20 slides endnu. Det, der skal ske nu, som jeg godt kunne tænke mig, det er, at I får lov til at reflektere lidt i grupper. Og jeg ved ikke, om det giver mening, at I begynder at flytte rundt, eller om I kan sidde lidt, som I gør nu. Men jeg tænker, at der nu er 10 minutter, hvor at I kan drøfte med hinanden, om der er noget i det her oplæg, som har inspireret jer, eller som der har givet jer nogle tanker om, hvordan I som skoleledelse kan være med til at understøtte sådan en praksis. Hvad får I øje på, og hvor kan I måske tage nogle små skridt hen i en mere skoleglad, hvor der skabes mere skoleglæde. Og det betyder, at når klokken er 15:15, så mødes vi her igen sådan i plenum, for at lige høre nogle kommentarer på, hvad I har talt om med hinanden. Mia, jeg vil foreslå, at vi gør det i løbet af 5 minutter. Okay. At folk diskuterer med sidemanden, eller ordvis, omkring det spørgsmål, som du stiller dem. Og så, når der er gået cirka 5 minutter, så er du på igen, og så får du forskellige kommentarer. Det er en rigtig god idé. Tak for hjælpen. Du kan bedre vurdere det der, hvor du er. Det er bare det, vi gør. Nu bliver der tid til jer. 5 minutter. Mia, dissertația la Bătosu, ima la Trăvicasu, imerunde inițiații cu Tasu, pentru că ține la Ausi, der una der på Puttagis, der er svarsig, som vi gerne vil have, så skal I lige kommunikere med hinanden om det spørgsmål, som hun har projiceret op i sin slides. Og så må hun få igen til 5 minutter, så I kan få give hende nogle svar. Værsgo og diskutere. Fine grønlandsk. Du skal til dansk. Okay, fint. Så det ellers gerne fungere. Ja. Det var Mia, som ikke kunne høre tolken. Jeg ved ikke, om den er sådan... Men jeg sendte lige en lille besked til mødet. Ja, så er det. Ja. Yes, så.
Ja. De 5 minutter er gået. 5 minutter er gået, og så sa combisus sinnik ibalunni omukiusa sinnik toqqaarersimagu sitaakku teriarpissaqartu toqarnissiminu hvis I har udpeget en, der kan
tale på vegne af gruppen, eller på vegne af de to, som har snakket om via spørgsmål omkring, hvorledes skolernes ledelse kan understøtte lærernes indsats for at skabe skoleglæde. Det er det spørgsmål, som vi skal prøve at besvare overfor Mia. Vi bruger cirka 10 minutter. Er det okay, Mia, på at give dig et feedback? Og når de 10 minutter er gået, så må du gerne kommentere på deres feedback. Ja, det lyder som rigtig fint, og så runder vi af derefter. Tak for hjælpen. Ja. Giv dig bare så meget pause på, hvem vil gerne sige noget først. Christina Henriksen, Louise Rune. Der er noget, som Christine gerne vil have projiceret frem. Er det muligt at gøre det hurtigt? Kan du hjælpe hende? Hans? Ja, ikke. Ja, det kan man. Ja. Jeg ved ikke, hvordan den er sat til. Det skal vi ansætte. Vores opgave som skoleleder, det er i hvert fald gå forrest til. Vi skal også være morgenfriske, når vi møder vores personale. Så det er første skridt. Men vi skal også sørge for, at vi har en fælles forståelse for hvad det er, vi vil. Så det indebærer, at vi også giver plads til, at lærerne kan udfolde sig pædagogisk, didaktisk. Så en indbydende skole vi vil i hvert fald skabe. Og det er fælles forståelse for nogle kurser, vi skal snakke med. Eller? Vil du have jer kommentere løbende? Nej, du kommenterer bagefter. Vi har en kommentar fra Egil Motsfeldt. Det vi snakkede om og var enige om, den vigtigste opgave, jeg som leder skal være med til at skabe. Det snakker dansk. Hvor vigtigt det er at skabe en fælles forståelse for børnesyn. Det er en af mine vigtigste opgaver som skoleleder at skabe den dialog sammen med mine lærere og hele min omgivelse. Og det fælles børnesyn skal også indeholde vigtigheden af at undervise, men vigtigheden af at skabe fællesskab for den enkelte. Og jeg har den her tegning, jeg ved mange her i huset kender den her tegning med hundeslæden. Og vi har en elev, som sidder på slæden og skal udvikle sig, og vi skal give barnet de redskaber, barnet har behov for. Desværre sker det ofte, når vi er i dialog med forældrene, at det så er forældrene, der sidder i slæden, og det er lærerne, der sidder herude og peger ind på forældrene og siger sådan og sådan og sådan er dit barn. Det er en af de vigtigste ting, der også er vigtigere at ændre, at vi skaber en god dialog og har en forståelse med forældrene om, hvad er det, vi skal snakke sammen om, for at skabe en god dynamik for barnet. Tak. Og så har vi en processering af Christina Henriksens slide, som hun gerne vil vise overfor os alle sammen. Klar? Kan du se den, Mia? Ja. Og den er på grønlandsk godt nok, men jeg tror godt, at Christine kan forklare den på dansk. Nej, men
via basis nasani sakkubeus kalua atta ida tanu teriso timsi kono tersinangela tudasinangi domingo tamattumuna mattusa sakkubeus ayungela kan sådan via to tilgive os det bliver forklaret på grønlandsk. Det er så fint. Det vigtigste er, at I forstår det. Præcis. Det kan naturligt nok. Taksumuna tuarfiili klassit ajornartorsiortut pingaartinnigoongingut inniusrarfingini saavile pisartalu sensokorsuseriartaqarmat klassit ajornartorsiortut sosiaalrådgiverarpulluoraloqatiginsitigoorpanuartissuuni qanuiusrarfigissuuni taava atuarnermut inatsit næste slide. Ilangotilaarnikuara nassuarlumusoo atuarnersut inoqataannikkutunuliaqutaataanna illugu idiosqartariaqaratta næste taava atuartuapersorpakka quliquttaassigiigittut atuarninuannersoq atuartunamminnerlutik qanuisinginerat suliaqarluoraangamik ilikkanaqaraangamik nipaakkaangamik akormussusoqaranik tallimanngorner biografi talua atanti nuannersortaasuunis taava aammapingaartinnikuarat atuartutsuoq atuartarnersut baasissallum siunissamiluoqutigissaakku ilikkaqarluorniissangama atuaqataasaqama ilniariartorluta siunissamiluoqutigis nisa suliffisaat siunissamut taqertilaarniarlumat summorusunnerit ajukossigingiluportit atuartu summorusunneranikkutisit nista biumasaqaataat naruqappaassuni biumasaqaateqarnusut taanna singorqikkukkil biumasaqaanaat taanutungmasut sannertissuo taava atuaqatigiinni ikingutigillaorneqanuisigineqarnersoq aamma maasiniarnikuara tatingeqatiginne ataqqaqatiginne kammaginne nakataani atuaqatigilluarne qanuisiniga kammagilluta tingasaarunnata ikioqatigilluta taava taakkuanga sammiteriarlugit suffialqorkiivaratqut taksiunimarluk oqaasignuinissaani taakkunungatungasigit suliaqat taava leksiun sisematamaqtapaarimagut taavun taakkotuuqatingajarnartorsiitaaqqill Jeg kan ganske kort resumere, at det Christina fortæller om, det er hvad de i praksis har gjort med hensyn til en klasse, som de havde nogle udfordringer med. Og hun forklarer, hvordan hun i samarbejde med skolens sociale rådgiver har givet dem nogle spørgsmål, som de har løst. Og efterfølgende har der ikke været nogen udfordringer eller nogle problemer med den klasse, som de havde nogle problemer med omkring skoleklæde. Og så har vi den sidste, og jeg rører op, vi kan befisse, hvad det gør vi? 10 minutter til og så kan vi rigtig konvoj. Værsgo. Jeg er faktisk i skoleområdet i Kommune Sommersok. Vi har i Kommune Sommersok fælles lavet et børnesyn, sådan så vi har en fælles holdning til, hvordan det er, kommunikation og hvordan vi er overfor børnene, så vores plakat den er lige udkoblet. Vi har lige delt den ud til alle skolerne og fritidsklubber og andre, sådan så blandt andet står der i branchen, vi råber ikke af børnene, vi snakker med børnene. Så flere ting, hvor vi så formidler videre til alle vores afdelinger. Vi går også meget op i, at professionalismen, lærernes professionalisme
hvorfor er vi der? Vi er der for børnene, så derfor skal vi også arbejde for at have en god relation. Så af den grund har vi også inviteret Louise Klinge til vores skoler, og vi kan arbejde videre med den relationskompetence, som vi også har på åbne øjnene for. Så vi er glade for, at emnet er kommet op med skolefravær. For det var også en af de ting, vi har ønsket, at det bliver taget op. Vi har også det samme problem, som tallene viser, hvor det bliver større og større. Så en god lærer, der har god relation, som vil børnene på det bedste måde, er løsningen. Det er også det, vi skal arbejde hen imod. Tak. Det var de få, som vi havde tid til at give dig feedback, Mia. Ja. Hvad vil du sige til det? Jeg vil først og fremmest sige tusind tak, og hvor er det dejligt at høre de spændende overvejelser og alle de spændende ting, I allerede har gang i. Det er også noget af det, som jeg vil fremhæve allermest, for øje på nogle af de ting, som I allerede gør eller gerne vil gøre mere af. Jeg håber også, at der er nogle ting med nogle af de ting, jeg har sagt, der giver jer lyst til at gøre endnu mere af nogle af de ting. Ud fra det, jeg hører, så hæfter jeg mig ved flere ting. Der er blevet sagt noget med at være morgenfrisk, og det får mig til at smile. For mig handler det også om at være relationskompetent. Hvordan er det, vi møder hinanden som kollegaer, som ledelse, og også møder børnene. Så det tager jeg i hvert fald med mig. Så hører jeg jer tale rigtig meget om en fælles forståelse, og det er jeg meget enig i. Hvordan er det, at jeg tror lige, jeg venter med den. Hvordan er det, at I kan være med til at få skabt, at vi står på noget af det samme? Jeg har fortalt om Er du på vej, som jo egentlig var et stort kommunalt projekt, men som jeg har været ude og arbejde med mange forskellige skoler og skoleledelser og kommuner omkring, og man kan sagtens bryde det op til nogle mindre enheder, som man kan arbejde med i de enkelte skoler eller i de enkelte teams. Og noget af det, som er vigtigt, det er at få skabt en fælles forståelse og give lærerne og pædagogerne et sprog og noget relationskompetence, så I står ens derude. Så det er jeg meget enig i, og det er dejligt at høre om allerede. Så tænker jeg også, at det her med den fælles forståelse, nu har mit oplæg i dag ikke handlet specifikt om forældresamarbejdet, men det er jeg meget optaget af, og jeg forstår også godt, at I er. Og som jeg også var lidt inde på tidligere, så tænker jeg, i det fraværsarbejde, vi har arbejdet med i Køge, har vi haft meget fokus på at inddrage eleverne og gøre det meningsfuldt for dem. Og som jeg sagde tidligere, jeg tror, at mange af de samme ting gør sig gældende, når vi samarbejder med forældre. Og det er også her, at det er vigtigt, at vi får skabt en fælles forståelse med dem. Ja, så tror jeg lige, at jeg vil tage den her slide frem, som også taler ind i noget af det, I allerede har sagt, og noget af det, som jeg også lige sagde her, som opsummering på jeres gode input. At hvis jeg skal give jer nogle nedslag eller noget inspiration, som I kan bruge hos jer og på egen skole, og også i mindre format end et stort kommunal indsats, så er det her med, at der kan være mange måder og indgange til at arbejde med skolefravær. Og selvfølgelig er forældrene også vigtige. Men I skal beslutte jer for, at det også er en skolesag, og det er et fænomen, som kræver, at vi kigger på og skaber en udvikling omkring skolen, som I også allerede er kommet med nogle eksempler på. Og at der altid her ligger nogle muligheder for at nedbringe skolefravær. Hjælp hinanden med at få øje på det og lave små processer på skolerne og med jeres medarbejdere. Hvad gør I allerede? Hvad kan I gøre mere af? Hvordan kan I få det udbredt hos jer, stort som småt? Så vil jeg også gerne
igen fremhæve at skabe indsatser, som styrker elevinddragelse og bygger på deres viden, og ikke kun høre, hvad de siger, men rent faktisk også bruge den viden til at forandre praksis og skolen. Og så, som jeg også var inde på, det her med at få skabt nogle værktøjskasser for de medarbejdere, der står derude, hvor at de har noget fælles forståelse og en fælles tilgang omkring skolefravær, og frem for alt også fællesskabende didaktik, så deres undervisning på en fællesskabende didaktisk måde kan blive mere inddragende. Altså der, hvor de bruger allermest tid og kræfter i forvejen, at den også kan være et sted, som kan være med til at skabe mere skolefravær og skoleglæde. Så ja, det var nogle af mine nedslag og en opsummering af noget af det, jeg allerede har sagt, og som jeg håber, at I kan tage med jer. Og så har jeg en slide her, hvor der står tak for denne gang, for jeg kan også se, at tiden er ved at være gået. Og med den vil jeg igen sige tak, fordi jeg måtte være med. Tak, fordi I var med. Selv da jeg ikke lige var på, da I drøftede i grupper, så kunne jeg hele vejen gennem skærmen, helt her til Danmark, hvor jeg sidder, mærke sådan en summen og en masse gode ting. Og selv det, jeg ikke helt forstod, det synes jeg alligevel gjorde indtryk på mig, for der var en energi og et engagement, som var rigtig dejligt. Jeg håber, vi ses igen. For nogle af jeres vedkommende, der er blevet spurgt til den her taksonomi, og der er jo masser af ting, som jeg gerne udfolder yderligere, hvis der skulle være brug for det, også ind i praksis. Og inden jeg slutter helt af, så har jeg også den her, jeg tænker, jeg kan sende de her slides til jer, så I har dem, og I kan genbesøge dem. Men jeg vil også bare lige for jer, der muligvis har lyst til mere, I kender måske nogle af de her ting i forvejen, så er der bøger, der er hjemmesider, der er forskellige steder, hvor at man kan samle endnu mere inspiration, og som også er noget af den inspiration, som vi har brugt ind i det arbejde, som jeg har været en del af. Der er også nogle oplysninger på mig, hvis der er nogen, der har lyst til at stille flere spørgsmål, eller på anden måde komme i kontakt med mig. Så skal I være velkommen til det. Det lyder rigtig godt, Mia. Ja. Jeg tror, du har fundet helt rigtigt, at engagementet og interessen for dit oplæg har været der. Og du har ikke fået alt oversat af, hvad der er blevet sagt, men jeg tror, at på vegne af de fleste her kan fornemme, at dit oplæg har de virkelig taget til sig, og synes, at det er god inspiration. Tak for det. Tusind tak, og fortsat godt seminar. Hej hej alle sammen. Der var Mia Johansson, der var så illusion narrativ, der var så promisus som det som mod så kringen til negation. Ina Grønsmann Jørgensen, så promisus så Ina der mindre til det skulle jeg normer. Yes. Så Sashin na sina. Ayun nila. Ayun na. Nå. Ja. Alternat lokalisana. Isiane kadasligt basilinawa. Og når jeg er lidt nervøs, så får jeg lidt svært ved at snakke grønlandsk, så jeg vil meget gerne snakke på dansk. Håber det er okay, men jeg forstår næsten alt. Så når I snakker til mig, må jeg meget gerne snakke grønlandsk. Jeg vil lige starte med at præsentere mig selv. Så hedder jeg Nina, og jeg arbejder på et Nærmstern og Mut og Rutisarafik. Mine kære kollegaer, mine nye kollegaer, fordi jeg nemlig lige startede her 1. september, giver mig lov til at få en lille tid sammen med jeres skoleledere, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg var ellers ikke på programmet, men jeg fik lov til at få jer, og det er jeg meget, meget glad for. Fordi at, som I nok ved, så har jeg sendt jer et spørgeskema. Ja. 60% har svaret tilbage. Det er jo fantastisk. Det er jo en stor procentdel, der har svaret tilbage.
Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Så jeg har nogle resultater på dem, men dem skal jeg egentlig ikke snakke så meget om i dag, kun en lille smule. Fordi det, jeg skal snakke om, det er, vi har jo den her overskrift, og det handler om trivsel og glæde i undervisning, og jeg skal komme lidt ind på det, der hedder den praksisfaglige dimension. Men før jeg gør det, så vil jeg gerne have, I har sådan nogle her blokke. Det der. Og I tager et papir, river den af. På den side, hvor der ikke er linjer, så foretager I en kuglepen. Yes. Og så vender I den på den liggende side. Og så tager I en kuglepen, og så får I lige nok 30 sekunder. I skal tegne et hus. Der må godt være en baggrund, hvis jeg har lyst til det. Men I går bare i gang nu. Ti sekunder tilbage. Ja, og så gør jeg det lige færdigt. Sådan. Den gemmer I. Jeres fine tegning. Vi elsker at tegne. Den gemmer I lige. Vi skal bruge den igen. Jeg er uddannet lærer, og så har jeg en master i innovation og kreativ læringsdesign. Jeg er en person, som har haft det meget svært i skolen. Min slide er først lige blevet færdig nu her for en halv time siden. Den type er jeg. Jeg har gået rundt og fulgt med i alle de her oplæg, der har været i forgårs og i går, og blevet inspireret. Så undskyld, tolke, hvis jeg har kommet til at sende noget forkert til jer. Det var noget af det, kan I måske bruge. Men jeg har lavet fuldstændig om på det, jeg gerne vil fortælle jer i dag. Netop fordi, at alt inspirerer mig, og alt er, bruger jeg til et eller andet. Og for mig er det faktisk rigtig svært at være oplægsholder. Det er noget, jeg har øvet mig på rigtig meget. Og i går, der øvede jeg mig lidt på min kæreste, og hun sagde, pas nu på, at du ikke kommer alle mulige steder hen. Fordi jeg var sådan et barn i folkeskole, der havde meget svært med at koncentrere mig. Og kunne ikke sidde stille. Jeg kom i skole i dengang, hvor det hed DA og DU. Kan I huske det? Dansk og grønlandske klasser. Jeg kom i den udvidede. Fordi så var jeg jo den kloge. Og det var så også en indgangsbillet til gymnasiet, troede jeg. Men der fik jeg at vide dengang, at vi skulle have sådan et egnethedsskema. Og man var egnet på GON og så var alle mine klassekammerater egnet undtil mig og en anden. For vi var for umodne. Jeg troede, det var en indgangsbillet, når man gik på udvidet. Men det var det ikke. Men det, der har reddet mig, fordi er sådan nogle ting, med at ikke kunne koncentrere sig, og ikke føle, man hører til, det går ud over ens selvtillid og ens selvværd. Så også når jeg står og snakker med jer og skal lege den kloge, så kan jeg godt mærke, at jeg ryster ind i og prøver at snakke langsomt og prøver at få jer til at forstå, hvad det er, jeg siger, og ikke springe i forskellige retninger, for det har jeg tendens til. At gøre alt det, jeg har lært nu på en halv time. Der er allerede gået 10 minutter. Men nu går jeg videre, fordi jeg har nogle hjælpere. Det er mine hjælpere. Det er en lærerinde. Hun er skuespiller, hun hedder Michelle Pfeiffer, men hun spiller en lærerinde i en film, der hedder Dangerous Minds. Ved siden af, der har vi
en person, som går forrest. Det er Harry Potter. Han tager de hårde kampe. Og så har vi en teoretiker, en forsker, som hedder Louise Klinge. Den hende kender I alle sammen. Hun har faktisk inspireret mig rigtig meget til at sige det, jeg gerne vil sige lige nu. Og det er 200 års dårlige vaner. De fungerer ikke. Det sagde hun i går. Eller var det i forgårs? Det kan jeg ikke huske. Jeg ved ikke, om I hørte hendes oplæg. Men hun sagde, 200 års dårlige vaner fungerer ikke. Og det var, for mig var det en... jamen det er jo det hele handler lidt om i forhold til det, jeg gerne vil snakke om. Hvor har jeg nu gjort det der? Så det er mine 3 hjælpere, jeg har med i dag. Hvordan gør man så det her? Nej. Yes. Ja. Jeg er skolekonsulent nu i Uddannelsesstyrelsen, og det er under de praktisk-musiske fag og i dansk fag. Og her der står der praktisk-faglig undervisning. Man kan godt misforstå lidt nogle af de her begreber, men jeg vil hurtigt sige, at de praktisk-musiske fag, de understøtter og hjælper den praktisk-faglige undervisning en hel del. Og så for lige at springe tilbage til der, hvor jeg gik i skole, så vil jeg fortælle jer, at det, der har reddet mig, det, der har givet mig uddannelse, det tog mig 10 år at blive lærer. Det tog mig 100 år at lave den der master, fordi det var mega svært at blive færdig, men jeg gjorde det. Og det er musikken, der har reddet mig og givet mig selvtillid og selvværd. Så det kan godt lykkes at få en uddannelse, selvom man ikke kan blive noget på skole. Jeg har igen skrevet her, 200 års dårlige vaner fungerer ikke. Jeg ved ikke, om I kan huske, hvad det var, hun sagde. Louise Klinge, hvad det var, hun mener med det. Er der nogen, der kan sige det? Det er på deres over. Det er det. Ja. Sidde stille hele dagen. Ja, som vi også gør nu i 4 dage. Ikke? Og jeg har ellers sagt, at jeg skal lave den fedeste præsentation til jer, hvor I skal stå op og lave alle mulige ting. Nu har jeg i hvert fald fået lov til at tegne. Så langt, så godt. Og jeg kan ikke undvære at have en PowerPoint. Fordi at den praktisk faglige undervisning, vil jeg gerne forklare, den tager udgangspunkt i at arbejde med et fagligt begreb med hænderne eller kroppen først, og efterfølgende lægge teorien på. Og det er jo også noget af det, som Louise Klinge, hun så smukt har snakket om, omkring børns autonomi, omkring det at være udenfor, omkring det at bryde de her 200 års dårlige vaner. Men hvordan gør vi det? Jeg har ikke opskriften, men jeg ved, jeg er så heldig, at jeg er et kreativt menneske. Jeg er meget musisk. Og på den måde har jeg, da jeg var lærer i 10 år i folkeskolen, der har jeg haft stor glæde af at bruge mine egenskaber på eleverne og kan se glæde og lysten til at være i skole. Fordi at jeg var god til at bruge de her kreative redskaber, som jeg havde. Praktisk faglig undervisning, det er også at give elever i alle fag adgang til virkelighedsnære, kropslige oplevelser og varieret undervisning. Det ligger jo også i de her 200 års dårlige vaner. Det er jo ikke særlig, sådan noget varieret undervisning, hvis man sidder en hel dag på sin stol og ved sit bord. Vel, det ved vi jo alle sammen godt. Men det jeg bare vil sige kort, det er, at det her praktisk faglige og det praktisk musiske understøtter en rigtig, rigtig god undervisning, som kan bryde de her 200 års dårlige vaner, som ikke fungerer. Oh my god, tiden går hurtigt. Her er nogle af de her ting, som Louise Klinge, hun sagde i går, eller var det forgårs?
Forgårs, der. Ja. Jeg ved ikke, om I kan huske noget af det, men det understøtter rigtig meget den her praksisfaglige tilgang og undervisning på. Da jeg kom på Ida, i den her tilgang over til Sarafik, da jeg startede der, for mig så har jeg været lidt ligesom rundt omkring det hele. Jeg har været i folkeskolen, jeg har været på Institut for Læring i 8 år, og nu er jeg på Uddannelsesstyrelsen. Så der er mange ting, jeg har set, og der er rigtig mange ting, jeg har erfaret. Jeg er ikke forsker, men jeg er ekspert på de områder, jeg nu har været i gang med. Så derfor så klapper jeg i hænderne af Louise Klings forskning. Fordi den understøtter alt det, som jeg står for. Og det er den praktisk-musiske del i undervisningen, og det er den praksisfaglige del i undervisningen, som jeg går meget ind for. Og som jeg ved kan bryde de 200 års dårlige vaner, der ikke fungerer. Ja, hvad så der bare? Og det var fordi, at jeg tænkte, wow, vi lever i et land, Anna. Det der. Jeg har skrevet kulturen. Fordi vi har en tendens til at hente skabeloner alle mulige steder fra, som også er rigtig godt. Vi skal tage, hvad vi kan bruge. Men det, som jeg synes var fantastisk med at kunne deltage i det her skolelederseminar, det var, at jeg fik skolelederne foran mig. Og så tænkte jeg, wow, jeg må skynde mig at sende et spørgeskema ud, fordi jeg vil jo gerne vide, hvad der foregår på jeres skole. Underviser i de praktisk-musiske fag. Hvor meget underviser I i dem? Hvad mangler I? Er der noget, I føler, der er brug for? Og så videre, og så videre. Og alle de svar, jeg fik tilbage, cirka 60% af svaret tilbage, og det er rigtig flot. Og tusind tak, fordi I har deltaget. Det er, at... undskyld, jeg råder lige rundt. Jeg skal lige fortælle det der kulturen. Som handler om de her skabeloner. Og vi har et land, kultur, snakker vi meget om. Vi skal gøre det her, som Gadalslit og i Grønland. Men så har vi også en by. Sissimio er ikke det samme som Itaportoni. Det er også en anden kultur. Så har vi en skole i byen. Det er også en anden kultur, end hvad der egentlig sker. Det er bare det, jeg vil pointere, at hvis vi prøver at tænke lidt mere på jorden, der hvor vi er som skoleleder, ikke komme helt derud, men så tage det, vi har lige nu her, og bruge det. Det er det, jeg mener med det. Jeg ved ikke, om I forstår, hvad jeg mener. Tilbage til den der. Så de resultater, jeg har fået, de underbygger bare alt det, jeg godt vidste, og alt det, I egentlig også godt ved. Det er, at her står der, at det er 63,4%, der underviser i de praktisk-musiske fag, er almindelige klasselærer. Kun 9,8% er specialiserede musiklærer, der underviser i de praktisk-musiske fag. Eller specialiserede faglærere. Og det, er jo, det ved vi jo godt. Vi har en klasselærer, som... jamen, du kan godt spille guitar. Kan du så ikke lige sørge for den klasse? Samtidig med, at du også lige skal have POV, personlig udvikling. Du skal også lige sørge for forældresamtalerne. Du skal også lige sørge for Måske vi lige kan få tid til at synge endnu en anden. Det er lidt på det plan, og måske vi lige også kan få tid til at lave det her flotte hus. På en eller anden måde. Så har vi været igennem de praktisk-musiske fag.
nogle steder. Jeg siger selvfølgelig ikke, det er alle steder. Der er mange, der praktiserer det og gør, hvad de kan. Men det, som jeg bare vil sige, det er, igen, 200 års dårlige vaner fungerer ikke. For jeg kunne godt tænke mig, at de her praktisk musiske fag, de kommer ud på alle fag. Fordi de kommer til at understøtte den praktisk faglige undervisning på så mange planer. Så i stedet for, at vi tænker, vi har ikke ressourcer til dit, vi har ikke ressourcer til dat, vi har ingen musiklokaler, vi har ingen instrumenter, vi har ingen musiklærer, vi har ikke en sløjtlærer, eller hvad det nu er, man går og mangler. Jamen, så kunne jeg godt tænke mig, fordi nu er jeg kommet på et indlandssterne og til Sorafik som skolekonsulent, så jeg skal hjælpe jer. Jeg står til jeres rådighed, skal I vide. Og det er egentlig bare det, jeg gerne vil sige, at jeg er her, så I kan altid kontakte mig, fordi jeg er skolekonsulent i praktisk musiske fag, og det har der ikke været en skolekonsulent i mange år. Men det er der nu, og så kan vi bryde de 200 års dårlige vaner med at få måske tænke praktisk faglig undervisning. Kunne det ikke være fedt? Ja. Det er mit hus. Hvor mange har tegnet et hus med 2 vinduer og en dør og en skorsten op? De må gerne rejse sig op. Nej, hvis man bare har tegnet sådan, det ligner lidt den her, også med fjeld og så videre. Men det er alligevel en del, ikke? Hvor mange har tegnet, nu må jeg gerne sætte det ned igen, hvor mange har tegnet det tredimensionelt? Eller hedder det det? Hvor mange er det? Ja. Hvor mange har tegnet med baggrund, fjelle og med fjelle? Hvor mange har tegnet en baggrund med fjelle? Nej. Er der nogen, der har tegnet med sol? Ja. Men I kan godt genkende den her tegning i der. Prøv at se, hvor god jeg er til at tegne. Ved I, hvad det er for noget, jeg har tegnet? Det er en par. Jeg kan ikke høre. Det er en skoleparathedsting. En skoleparathedsting? Nej. Det er Nina, 7 år, der stoppede med at tegne huse. Så langt gik min udvikling. Så stadigvæk i dag, Nina 47 år, 40 år efter, tegner jeg stadigvæk huset på den her måde. Fordi min udvikling gik i stå med at tegne huse, der var 7 år. Prøv at kigge på, hvor flot jeres tegning er. Hvor gode er I? Hvor jeres udvikling stoppede. Der er nogen, der er 4 år. Ja. Måske der er nogen, der er dygtige. Man ved det ikke. Men det er bare for at pointere og give jer et eksempel på udvikling. Den stopper, hvis vi ikke lærer mere. Så bliver vi ved med at køre fast i det, der vi gør hver gang. Slå op på side 2 til 4. Lav det. Det kender vi godt. Men det er jer, der kan bryde de 200 års dårlige vaner. Fordi at det er jer, der er Harry Potter. Ikke? Så hvis I nu tager jeres papir med den her tegning på, og så ruller I den på langsiden. Nu er vi i gang med lidt håndarbejde her. Prøv at se, om vi kan rulle den så tynd og fint som muligt. Ja, det er nemlig rigtigt. Så nu har jeg jeres bryllupsdag. Nogen vil også kalde det magt, men det har jeg ikke lyst til at sige. Det er sjovt at sige Harry Potter. Ikke? Det er, hvordan man ser på det. Men det er jer. Vi kan godt pege fingre af kommunen, vi kan godt pege fingre af vores politikere, vi kan godt pege fingre af alt muligt. Men det er jeres skoleledere, der faktisk har den allerstørste tryllestav. Fordi det er jer på jeres skole, der kan sætte nogle retningslinjer
og inspirere og gå forrest. Ikke? Så hvis vi blander, vi har Harry Potter, vi har den her tryllekunstner, så har vi den dygtige lærerinde. Er der nogen, der har set Dangerous Minds? Kan I synge det? Jo, I kan. Nogle af jer kan. Det skal vi lige prøve. Okay? Fordi hvad er det, hun gjorde? Der var rigtig meget relationskompetence i hendes arbejde. Om der var. Til dem, der ikke har set filmen, skal se den. Det er en rigtig god 90'er film. Selvfølgelig er der malet tyk på og så videre, men den er jo genial som eksempel på en masse relationskompetence. Så vi har måske her den praksisfaglige, og så har vi her teorien. Ikke? Og så har vi jer med tryllestaven, der får det hele til at ske. Det der. Det er ikke nærmere et dirigentstav også. Det kan det også være. Men nu er det en tryllestav. Så hvis I lige rejser jer op, inden vi holder pause, så synger vi lige. Det lover jeg. Bare det at rejse sig op, kan måske. I behøver ikke synge med. I kan også lade som om I synger med. Jeg har undervist i kor i mange år, som hed et obligatorisk kor på et nærfisor. Og jeg elskede det. Jeg kommer til at savne det hver dag. Men der sagde jeg til de studerende, vi er et fællesskab. Ikke? I behøver ikke at synge med, hvis det er meget svært for eller grænseoverskridende. Men bare de rejser jer op og står sammen med os er fint. Man kan også bevæge sig lidt længere og lade som om man synger med. Uden at der kommer noget ud af munden. Det må man også. Fordi så ser man endnu mere ud, som om man er en del af et fællesskab. Det der. Og så er der dem, som synger med. Og det er dejligt. Så hvis vi lige prøver at se, om vi kan lave det her kor, så i morgen, så prøver vi at køre den videre. Nu skal vi først lige lære den, og høre, hvordan det lyder. Og jeg kan da bare at sige, en gang til. Ja. Jeg fik I lyst til at synge videre. Men det gør vi i morgen, fordi jeg er færdig nu. Det var bare lige det, jeg håber, det er meningen med det, jeg sagde. Og husk, I kan bare kontakte mig. Så bryder vi de 200 stående. 이게 벌써 연습 보여나올 수 바꾸길 상을 다음에 우리가 가족 우리가 강해진지 소소 막히면 대통령 선대로 상대야 다음에 우리가 봐야 게 좀 깎고 다음에 우리가 가서 딱 넣으시면 주시 야 aussi 다음에 주로 같이 꿀다를 막히니 막히는 게 그거 싸우고 주로 같이 꿀다고 아프니 막히고 kun ikkilaan tamassanorsut itani takusinnaavasi naingi ikkami nivingaho kikkut gruppi isorsormi missanersu taava gruppi sorsiit sumi inimi ilmiissanersuuni allassimaho ayuna gruppi 1 K25 missor ayukua takusinnaavasi ittimingaani issuumut sumissanersu kigulliimarsuk tassa gruppi 6 aamma gruppi 7 maanissam Signori, sulla pagina di Taffi,
Der var det han der så sig nej. Julia sig det stak på case nu tunga så vi jo så sagt det case det sig ikke jo pinga så. Det sende vi fiske sinni vi har som så. Case der finder retto. Julia kisu titaru. Inimis på det sende du. Akutisus saksi akunissin der akutisus sinni. Toqaiwa pusi. Hata timi losi. Qalabatigi losi akutisus. Der kunne Julia saksi. Det synes Julia saksi at wanda qawma. Ay fanni rafigi arbejde er meget fanni. Nej, men jeg tror, det er nok så mange på cases i det sæs. Ej, jeg må på sin mange. Det er jo ikke gang i dag, så skal vi sæs. Det kunne det sikkert fokus på. Fanni tjumi vej. Der var det med gruppen, der var med akkurat der så at han usår gravs så der var til også der var så Julia saksi til Julia saksi. Hvad det nok bare? Programme kunne så godt simpelthen besøge. Ja, vi skal lige have programmet frem. Ja. Eftermiddag. Ja, det er så der var ting du sagde sig at der er til min gang lidt. Der er 14:45 du har det. Så der er ting der går den i gruppen så det så sig. Der er du lige til at se nok så det bliver så lidt. Så kommer noget 20 minutter til kart på den så sig. Der var på det. Ja. Når jeg tom der til كل يلتزم الناس شغل من تقنعت من مش لا الوقت عن كثير ده بس يدرس من عندي تيبسي أقول تيجي من الناس تما يشوف إذا جينا نعطي سرت تما تبي تكوي جوا تيجا أو تما الناس سرت تما تبي نعطي بحث وما وهذا شيء شق بينهم لأدوك تما عنديش når jeg bruger på de seriøse og kun der er der op på hvis du kan du så synes du til sin der så giver det rejse ind så kommer så sin der og sig det vil så kommer sin der og sig og med den er jo lidt så kommer jeg til at sige så der er 2 3 4 5 6 7 8 der vil du også så Anne Maria Olsen ikke Tu dois pas dire, sinon c'est les arguments Uani uagi tigisimaupput niviarsiaa 3. klasse. Tassani aasartippoq sapaami unnuput naarsulertarnera ataasimornermi atuariarnissan eqqaaginmarlugu. Angayoqqaanoqarpigisarpai atuarfim kiserliortarpoq klassileerersigivaa naversisarmat Anitjartarput anartarpimut mattuttarpoq sakkortuumik angstilerpasippoq angayoqqavalingaani atuariartortinneq avileqqavaat iluisissaaleqipput kangugalugulu atuarfimut saafiginninnissartuk sivitsungi toq ilaqitari kalerritippu atuarfimmiit niviarsiara atuangiinarpat sosiaalumut nalunaarutigineqassasoq maana ilaqutari illoqarfimmit nuunissartik eqqarsaatersuutigileqqava taava oqarfigiteriaratta aperqutitaakua maleqqissaamik kaluarligit qaneqqiliarsinnaanersugut immina
akissutimi sananikuugu tassani atuarfippisortaassuliartigummagu klassileerimut piimasaqarpiliniartiktisoqatigiit katersussagai qulaayaasutillu periusissiortoqassoo angayoqqaat meeqarlussuleqatigi serineqassapput meeqap atuariartortalernissaanut iliussissatut pilersaarissiortoqassaa uani ersinginnami iliussissatut pilersaarisiarteqarnerseqimmaqalin atuarperiusseqarnerser taamaasiffittaarnit naattumik akinikkuarpu арлааник пуигақарсиманерлинга уппақатиммаа компитимингаанни илассутиссақартоқарпаа намаппасингила натсугулламмик намаисуссулиарасимаварси уяна тан компитиуккут иласаққуммисуриссуат So you send it to me, you don't put it on. Yeah. That's not in the shoot. Yes. Yeah. Ja, Jensen nammatsaqqugun upangaami ataaqu pisortaakatullugilaal uangut kaiserpisarput angayoqqaanut avilersun tumlava nukappiaraaqsiatiklassim atuartoq atuarumajunnaarsimavaq arlaleriarluni kammattuni peqataasareerluni nukappiaqqap annaata ernermi iliniartitsisuanaapippaa oqaluttuullungulu ernini atuaqumannitsoq kinuningua suleqatigilni eqqartuisoqarpoq nukappiararpineqartoq pillugu iliniartitsisorlu ima oqaluttuarpoq angayoqqaaviaku avilersut taamaamat nukappiaqqap atuangittarnera atuarfimmut tongassutiqannissoqaa taama oqaasoqartoqarsimanera nukappiaqqap arnaalut apuunneqarpoq anaanaasorlu assut aliatsarpoq kamaammerlunlu meeqat atuarfimmi aama angerlarsimaffimmi pisut nalaasinnaasarpaat atuarpik uani pisinnaatitaajarneqannilaq atuartu peqannittarneranik aaqqiinissa taava apeqqu siulli imaarpoq qanu ililluni atuarpiuq isumannaassavaa atuartumik tapersersuissattutik анерларсимаффимми атуарфимми лупписсутсик ааллаавингалугит атуарусуккуннаартуни периутсиллоқану иттут аюннэрторсиутик qaanurnissaanut аторнеқарсинна тассани ақаллангитсинна атуарфи асимиинниттунерсуувгут илаи микисуаққат илаи анинерулуссут таапингаартиппарпут локали пасуарсит аторлуумиксаа тассани атуарфи илаи икорфартуисиннаасуни пеқартитерпут таават микинерусут аама анникиннерусуми лука атуарфимин пеқарлут уани ассерсуу тиниварпут атуарусуккуннаартоқартиллугу скули социал rådgivares улеқатингинеқарсиннаавоқ тассани ангаяққаат акерсарнеқарсиннаапут фамилиарослаанин аторлугу ангаёққа ависсимамма таамаера питтаанерусуми игерланисаа эққарсаатингалугу имарсиннаагами ангаёққаат илумин сулеқатингиллуанниттут меэққамуллу сунниунсқалерс таа уани аама малунгиниарпарпут илинниартитсису акисуссааффимми сингусиннаани atuarfimmi kammattuni offa peqataasartoq angayoqqaavinu pisuutitsinna tassan pingaaruteqarpoq angayoqqaasaarpingimmitsutaasuulluunni ajungittum tingularnitsaai uamut
Elinneartit tisut pisortat akisuksaarfinguramut saarfingin sutinik suumaluartumilluunniit simusileruni pitsaasum amangeqqaan oqariartortarnissa taamam uani amma anaanaasup aliatsaatingisaani akisoqarsumassannikkaluarpoq imma elinneartitso suleqatiginnilluarnum takutitsinuo sinnaarsimarulu taa uan nukappiaq aliasuutaa eqqarsaatigalugu aamma pilersinneqarsinnaasum ilaavoq uamu atuarfitsin atungarput sooqruppinut innersuussisarluk taani familia huusi suleqatigalum ingerlasarpoq meeqa angeeqqaal avissimasut annaasaqarsimasut taksannukittorsaqatiginnittaa taa aamma eqqaaneqarpoq atuarfi ilaanmilluisoqarneran paasineqarsimavoq angajoqqaajutigineqartut affai issaa avinnikut taavalu atuartumut taanna toqusoornuttul misimmartartu taamam iqarportortariaqartut taakuam isiginiarneqartarngisaa eqqaaneqar Saqaruma nappaasinnaarus وقداي نباين نشرب إلى استسقاوني باش بنجلا هي الواجمة بس Yes. تكتش يسوي الملوني تسا Tas. وينا هي يمكن لفظنا كمية der gruppe du som mut der selv gruppe 3 mut ingen sakke på der selv ikke der så professionelle op Ja. så går jeg til gruppe 3 sin nok så gruppe 9 og du jo Anna så kan vi tænke på der vi Kipippunga. Nah, iya. Iya. Pamakayan sini, kusasaminganat pamsitawa, tahmi. Uani, sami sakput, angot inaw suntok kaparot lopo. Agayos lang ito ang namin pakingitam nini, ay natungadsiya ng aluwas sa masok. At wala ko kay talas masyo ni, lahat tami ko sa kadangitan mo. Ila to filmay ni pala susyo tami Ikaw ka na, nipilasong namin. Atuang naman. Naniyong ito, kasi yan, isok ka muna. Inang nakapituloy na si mga. Iring niyang sitsok, kasi nga luwas na mo. Kamunan, nipilasong namin, pati face, ngayon ito, kasadya ng tawag ima ka. Ang inak ko na, bunga, nisisim na sa mo, tawag nisisa. Kasi nakatawag sitsumi, ayaw itong yuso, o kafe isang niguwangan. Kaya di, tema po sinasip, sinatuwa kayo, hello, takamanito ka pa. Ila, takamanito ka pa. Tapos sa may Jimmy, itag ko namin, pinasusi ka, pagkasalit pasakap. Uwan ni pinakapangot, inusutok, Jimmy, ukiyuli, ingumot, kibiyas lasok, kadasit na namin, Jimmy, henakapun, apasuin ang singulana. Tawag sa napagkajit ko sa minakapo. Kanoy siya na doon. May rin niya sitsuk. Pasiyasin na ba at doon. Pingin na sa payafisalo. Pero yung sil kanok itik at ang makasin natin. Kanok ini siya. Sila yung sitsinod. Iringusin na ba at doon sitsinod. Pingin nasit at ang susunod. At doon sitsinod may ilikam niya mamumilo. Dapat tajin na kamulis. Dapat tajin na oris tangutin. Ipinasusiyosin na nagtasiyosin na nasupingin nasa. Pingin nasa po ilikam na floto kanok ilikam tayo at tamig ito do filme. At ang flosin na bagot.
Qanaq ilillata atuarfimmi kultuurmik pilarsitsinnaavut atuanngittarnuma kiumisumi. Qanaq ilillata taqataangittarn klassimi taqinginnarmu pinginnerani tuliniutsqarfingasinnaavut. Uqallit liitsilni eqqartuvisik assingiingittoruyunnik lokalevalg sumilfim samsittoqqanassi taakua ingarsariaasqarsit aamma paasivarpu atorfimmut ingarlariaat kianaamma tatsani eqqaaneqarpoq angajoqqaat qatiutillugu aalлаавигалигу илисеқартарнита сулиниитеқартарнила илаатигит ангаеққаа илитиваллаалертиттаатаратигимаара сулиниитеқарфигасутсаасути таалаамеққаанеқарпоқ илаатигит аторфигилаанни хаалпедагогистаа атеттараат тамакинин арлаатиг педагогиским сулиатсам китартиским сулиатсами сулиақарнерни илинниартит сулерисаами сиорсаалтит qaamorsaanерни таава аама уанги ақитсик кисерта qana ассаасаанерисиннаанитсарпут аама эққартарнеқарпоқ соорлу ангусак калерариаатсит тамаккулу сулериаат алла qana уеқанинериллата педагогискими qana кивитинерисиннаанеранерлата сиорсаақатаафигисиннаанеранерлатин укуа иммик апеққит иннимифииран иммикеққинаакинги карорлни сиатамаас атаатима оқалсигалиги таамат эққартаттам таавал аама илаатингит илаи соорлу анитиарфинни классини итаанқар тисисарсимакпут орлаан атаутеқутигисаанник анлуссиннаасаанник пеқартитертарсимакку аама тавам сиуннерсиитигин эққартанеқарлниммаа аама ана орлаатигит типассорусунгиттеқартараамаа илаатигит тамам нипилерсунам соқутигисқартагинну мат нипилерсертартит таамат килламу соқутигис ассигииттагиниммата тоққанаататут има оплаккаториски мисапаппиннаран 45 минут имма атанеқартартиилпат ангаюлларнерлу мисилитингаалернер таваан пингиннерани илуақитаақатаассиннаатигулу камак таам кастелераник илинниартитсеқартарнатсаа эққарсаатерсиитигинеқарп аама агинеқарсиннаасо малинниит илуақитаасиннаасо ксаам эққаанеқарпоқ пиппинасигиснаам пусиатсик аалгаакуа аарангаасориуссарт атаатим исингалугу ималтут налаатеқартарнерми сулиниитеқартарнат эққарсаатигалиги аторфи культуриат аллангертиннитсаа соорлу илиниартитси мууссамтаалернерани илангинеқартарсинаа агиниангитсалу омсаванқартарнери аллалли периуттит илуақитаасиннаасут атигитсиннаанери таавали аама соорнамуи писертик малигассиивисииллута пикериффит таасангиффит эққарсаатингалиги имминнасуартигисиннаана локот оонт таамаасилла аама сангиффигу накиттиффигнасуартигисалератсиги инариартартигисиннаасамат нариартиитигуллу аннартанмаасерсинаагам суллиснап эққарсаатигуллу таалаамеққаанеқарлунаминаатингуллаттаасеқсоорлу куа риафаинут адортитсивисарти тамаккинин тунгасит инвестеернеранитсаа адорфарфиилааса аама сиунерфигиваат эққарталлут
Yes. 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 Så sin norske uddannelse, som synes at problemet ud. Der var gruppe 4. Jens, som kompromisrådsøget. Jens Høne. Er der lyd på? Ja. Det tror jeg. Yes. Ja. Hej. Vi har forberedt 40 sider slides. Nej. Vi havde case 1 omkring elev i mistrivsel. Og først og fremmest så er vi jo skoleledere og analytikere, så vi skulle først lige igennem det her med, at vi jo synes, at det var da en forfærdelig skoleledelse, der var på det her sted her. Det gik direkte til underretninger. Så det skulle vi lige vende, at sådan ville vi i hvert fald ikke gøre. Når det så ligesom var diskuteret, så fandt vi ret hurtigt ud af det her med, at vi så det meget vigtigt, så at skolen har en procedure, altså en decideret handleplan for, hvordan og hvorledes vi ligesom tænker, at vi skal gribe det her med trivsel an og med en case som det her. Og det, man kan sige, det vigtigste var selvfølgelig, at det var de ressourcepersoner omkring en elev, der mistrives, der sørger for at tage fat i ledelse og tage fat i forhold til ressourcepersoner, sådan at der hurtigst muligt kan sættes ind. Og når det så er sagt, jamen, så der er mange forskellige spor i det, for der kan være et spor, der hedder, lederen kan snakke med klasselæreren omkring, om det virkelig er så slemt, som der bliver beskrevet i casen, at han råber af eleven og pigen er bange for at komme i skole. Så er der også et spor, der hedder, jamen vi skal finde ud af, hvad er det i klassen, hvad er det i dynamikken, der gør, at hun er alene, og så skal vi så måske også generelt have noget social kontaktordning på banen i forhold til, at pigen højst sandsynligt har brug for noget samtale, i forhold til at kunne komme i gang. Jeg sætter tempoet. Yes. Skal vi se. Der står det med om det her med at finde, hvad for nogle strategier skal til. Og der snakker vi jo netop meget om, at der ligesom skal være en ledelse, der koordinerer det, og så skal vi have ressourcepersonerne i gang. Og det var egentlig det. Så snakker vi meget om det her med, at nu vil jeg snakke en del omkring det her med elevsynet, at vi vil gerne på en eller anden måde sikre os, at vores lærere er klædt bedst muligt på i forhold til at varetage den mistrivsel eller trivsel forhåbentlig, der skal være i en klasse. Og for at det kan lade sig gøre, jamen, så har vi brug for nogle stærke ressourcepersoner på skolen, der sørger for at skabe nogle rammer, der kan trækkes med ind i undervisningen, der kan komme med nogle gode tiltag for at sørge for, at undervisningen rent faktisk er rummelig og god for alle børn, der er til stede. Vi snakkede omkring et idékatalog til lærerne i forhold til, hvad gør vi i forhold til trivsel? Hvad gør vi i forhold til mistrivsel? Hvad gør vi for, at eleverne snakker mere sammen? Hvad gør vi for, at de arbejder bedre sammen? Ja. Så sluttede vi af med at have en meget lang snak omkring elev. Jeg kan sige medinddragelse. Og hvor vi synes lidt, og det vil jeg sige, vi diskuterede det, vi siger det sådan, vi snakkede om det, vi var konsekvente. Vi vil gerne have det sådan, at lærerne tager klasserummet tilbage igen. På den måde, at eleverne naturligvis skal inddrages, og vi lytter til eleverne, men det er også altså lærerne og ledelsen, der bestemmer. Og som en gruppe også sagde, altså lige så vel som lærerne er lærere for eleverne, så er vi jo i ledelsesgruppen også, lærere, eller det er os, der skal bestemme over vores, sørge for med lærerne og bestemme over skolen. Og derfor så er det vigtigt, at vi tager det ansvar, der gælder, især i en kulturel kontekst af, at det kan godt være svært at tage en samtale, hvis man er i en lille bygd, og læreren måske kender forældrene, eller familie med forældrene, eller et eller andet. Og det er altså der, hvor det er vigtigt, at vi som ledelse tør at træde ind og sige, vi skal gøre det her for barnets skyld. Og det har vi jo faktisk alle sammen oplevet, at når vi gør det som ledere,
så får vi faktisk et godt output. Vi får faktisk nogle forældre, der siger tak, fordi I tog fat i os. Tak, fordi I tog barnet ekstra hånd om mit barn. Så vi skal ture det, selvom det kan virke rigtig, rigtig svært at tage det skridt. Jeg ved ikke, om det er mening, eller har jeg glemt noget? Yes. Det er så. Jens, gruppe 4 sinderslåser rummer på Jensin. Jeg har gruppe 5 med vidt. I det videre, som vi får nær på alt. Gruppe 5 med guld. Birgitte Lynge. Super. Ja. Upatikka qasqarniarana qasaqaannartarumaaput quppernitinni annertuunni itisuuneqqartuivungut atuartut angajoqqaaminni avissaarniartuni quppituukkutuulli nalaataqarsimasut taakku eqqartorpungut meeqamu annernaarsinnaasut taavalu ilaatingut aameeqqaallutingu malungini ajorlugu meeqqailai paasilertarparpu piorpooqaangipnoo sunaarfa avissaarsimas tässä angajoqqaani linniartitisunill linniar meeqqamullu apeqqutaasartoriussuuvo ilaasa qaangiilluarsimalluti suleqatingiilluarsimalluti qaangertarsimavaat taavel kisianniaamma oqaruttiinimiitsiimut oortamu immaa sakkortungaatiartumik nalaataqarsimallut taamatut misillerlutik аққусаангақартут тааккууппут уангут ассатсинник писортатут сулиффеқарфинни икиорлуарниангассагут пингиттората импатеэқартариақарпугут тассаппаасиннассинаассусеқартариақарпугут меэққамут меэққапсуна киссаатингинераа таавалу аама ангайоққаатут аама таакку тамаасууангут илинниартитсутут тусарнаарсиннаасариақарпагут налингиннаасумиллу сулериуттит илинниартитсупаасисақаруни таавалу малунгисиннааллугу аторфиссақартитсусули аннерусумик меэрап таава клаасилериуссулеқатингииллутик симсиллу таават аслуна командувааю ерсариссааннарниарпарат триллеере ималун авделингслеери писорталлусулеқатингииллути сулиатаанна кивиссиннаасарпаат таавалу тааккуилаатингу ааммамалунгиниартаккагу кууппут наамангинаажораатингут икиорсиингалуарлута атуарфеқарфинни таава укуа аллатааккарторсиннаасарпагут писортақатингу аллат имма сааспиханларит сусиалеқарфимикиуссиннаасут familiecentramikиуссиннаасут тааккуиарторсиннаасарпагут нааттуми таамату эққалааниннарлаамарланерпаа имма эққарторнеқареермат таавалу туми апеққумми тассани атуаруннаарпат кану илиусеқассуугут ааматаанна группин аннертулаарториумми эққарторпарпериутсигу ассигиингиттуусиннаасуаама паасиварпут кисианнили уанимеерак аамақитиутиннеқарниссаа таанна пингаарпоо меера атуариарторусунгиппат илинниартитсису классими синааккусииллуарсимасуссаавоқ классип илуами ингерлассамуни таавалу орнингинартууссарпак классиллу илуа атуақатаасут аама паасинниссиннаанер пеқарлутик мисигиннеқатаасиннаанер пеқарлутик тас ингерсимасут тааккуа аққутиссиусуссааппу класси илуами ингерлассаппат таамаасиллун атуарту таамат налаатақартоқ атуарумаюннаарлуни аама қаммарсиннааварпут ассерсуутингалу нуаннисаақатингииннам атуарнерусариақангила нуаннисаақатингииннарма аллартиссиннаавугут атуарфеқану нуаннерс орнагинарторсунаава тасса қаммаатингалугу таавалу малунгиниаккатсинни унаилуатситсинерпаусарлута
пидерситеқатингииккаангатта исигиннаагассиорлута иммақалун продуктивиорлута процессими аннертулаартуми атуартуа таасиакаатамаан мисигитиллуиқано тунниуссақарлуни қанунуаннертингисо мисингалуни налеқақатааллуни класси илуани тангассимаарлутик меэққаппилертарпут налеқартулуллу мисигилерсарлут тассатаат атуарту пигаарнерпариу атуарту исертикиллуми паасиниссаассоо атуарумаюннаарпа атуартуми таанассигингитторулуусиннаамасулиас нааттуми тааматтаалаариннарпара илассутиссақаруник қорпеқатикка парианна оянарли қорпеқатитик фамимииттук илассутиссақарнерсутик сортаамаат тоқангитсоқ оянарууслуу пипикитат қорпефэм финнертусаққумигаи Gruppe 6. Beslutningen gruppe 6 simikile sakkumissua. Bisusau pisin nikikka. Ayuna ilattaqatta puipinnut. Isiginnartitiniaru pisi. Ima ilang sastaqaru. Gruppi 3 sakkummiiterermassukkaisa atuarlungataraqqisangilarpi eqqartarparpuamaavamut takustilerpugut imaatto tassa sakkummiisut assingangittun ulluni sisamani taavaluam ullumi ullueqangilaattaa sakkummiisarniina ila praxismuusis dimensioni soomami faini tamani ta skima ana ippa skima pituttoqqajunnaa tariaqarnerput teqqartortoriuarput aamma tassani una nipilersornertungassuteqarluinnerami anguinuusututuatiilunniukuli тааллиорнерми ингерлатақарсимасоо атуартитсоқараluartor тааллиорлуник тимиму тассани кисианнуттақатаана таавақаноралиллутаана таамааттут териутсит атуартуа таасиаккаат пигиннаасаақарпассарсиннаани анна эққартулаарториуссуарпут килисимариккангу тааккарторпагу класситиусси алларпассуиллу forberedelsesti aqukkusttoriussuullutimuallaat taavayam unammallerpugut imakkimutula tamakkukuippassuit pilersaarusjaarneqarpusaangil forberedelsesti suleqatingi pilersikkusuppagut piffissaqartut imminnut ingillutissu piffissamik pilersaarusiarsinnaas tiimikingulleq atuartitsinanaappat aniinnartangit tis ani taamaattoqarpoq ila halungalars pilersaarusiorluatikkani atuartu pinginnaasa ааllaавингалугит atuartitsiner taanna eqqartorparput taavalu atuartuataasiakkaat angusakками handleplaane iliusisit pilersaarutik skapiluuneqarpo angusakka akfam aat eqqarvamuamatakkua qanerukaatoorniaqaimu kiliusumi qaqamu piffisaqarpumu atuartusassutiiviiluanni qanerilasiuneqassuungutila tamakkorparuyu eqqartorpamuamma amma eqqaaneqarpo eqimattani oqallikkatta atuarfi pisorta amerlasuut atorfinitsit tisarnissaapit saanerussasooq immaqafaagitligut piginnaasa ааllaавигималлаарторtarput taavalu paasineqalerluni hasuunli kompetence annikippallartu taamaalilluni suleqatigiit aamma akilisariaqartarlutik taamaamma pikkoriffiginarussaaq immaqa aamma inuttut piginnaasat isiginiarneqarnissa so eqqartorparput
атуартут эққаава группиксрине эққартор эққаанеқарерпо пилерсаарусиорлааккани уссиат ориентери унависник пилерсаарусиоқатингиллуарниккут илинниартиттисут писсарси нерпаасартут атуартуллуми аама атуартут писсарси нерпаасартут илинниартиттисуллуми таатассани эққарторнерани аама таакку иликнаассатуагуниангасса тринформоорит тринформоори куиссуитааккуатаатсимут атуарту соқутингисаат ааллаавингалугит уккатаринақартариақарт тааване қанор просиактертитсигут таасулиақарпу соқутингисааллаавигалугит qanorilasиунеқассуугут таанаамеқартулаарпарпила ламминерсорторюусармата таава тассани атуартуа таасига тимуллаттаарниа неқартартуссааппут хандиплаанеқивиалаартигу qanориппа инуттоқануингерлави таа триусиссаамтаалин паяатулила таанна qanуинериарторнерани меэққап соқутингиниссаа тассана таасиактаат агуниарнеқассу атуарсасситиват нуммиккан нуу имаатулаарпара ааллаавигилаарпаа инорнарсиннаасармат атуарторпассуи тааккунани qaqamuppik pissaqassuugut тассунга таанеққарсаатин исумақартоқарпаама атуартут скимаат уликкааққаваллааруссуартор сулилу уликкааралуттуиннарсуни таамаама такутитливор скима сииппаа таава мисилиттитсаарнеру аама аллангартигнисаа писариақассаа атуарту атаасиаккаа исигиниарутиг киккутамарми аллассутиллу атуарсиннаангиммата набиларсорна аама эққарсаатигиссагутсик таамааммат таассунга аамаатутиллугу илинниартитсисулеқатигиссутик иареерсаққиссаартарниссаа пингаартиннеқарпо профессионал læringsfællesskaber-камнерусариақарпугунернатсигни таавалу arbejdsstedsaftale тассунга аама туллуартариақарсуни таавалу писорта тааннааққиннаарпо питагогиккими илумут таанна ингерлатсинерсо атуартимми питтаассусер атуартистини питтаассусер qulakkeertussaavaa pisorta таамеққаават ина илли исертоқартарлутик писортами торфаа исеритамасса ила малиннаани таава илинниартиттисоқарпо исертоқар риатаарпоро илинна аллату исигиммиттаасини наамалерсугаавунга нааю соона исерто малерсорнеқалерпунга ана таамааттоқарпуаамма таамааммаама периутсаассигингиттут инерисаақатингиссамутта илинниартиттисуни писортатут сулинерми пигаарутеқарлуиннааққиннаарту малиннааққатингингисса аллораақатингингисса сунукуа писортаа кисуссааффигингаай аллаффиссоруннаартааппу питагуикки уккатарисариақарпарпула тамаккуамаққарторнеқарпу таава унаақеққукингуллер таанна атуарусутситсилерситсинниссаму кулутоореқалиссагутта қаналилиуссаагу эққартунгаатиарпарпут меэққану исигинниттаасеқарнеқ нунатсинни ассигиннерусариақартоқ таанна ааққиккуни синнерааққиссаюннарсисор таама эққартуивгу атаатсимууссусеқалиссаппут аилинниартитсусут меэққаллу акорнанни исигинниттаасупитсаанеру соорлуоқартоқарпоо нуссортоқарпоқила атуарфиит ассигингиттуисигин атуарфиит иллоқарфиит нунақарфиит ассигингиттуни исигиннаа исигинниттариаасеқассагулла меэққалут меэққал унаммиллертуассаппут наа ума иманнисигиваан тассам таанна исигинниттааси тамак нуна тамаккаллунгуассигиттариаqa Мехачиниа меққартоққарпут илиниарсаанера аппассууссаанера меққаатуарфиан меққеривит меққаатуарфиа таалу калаалингорс кано уагуаллаавинеруллута калаатсит ааққиссууссаанермут ингерла
taanna ukiulikingussarni eqqartoqattaarneqarpo aama ukiukingussar skoolelederseminaarerakkatta taanna makro og mikro aqqissuussaanu aama taanna eqqartorparput uagutsinukalaallit арлаавигалута илинниарсаанерпут аққиссуу тааккунунга инуннут уагутсину туллуарнеруссаппат таава аллориарфиит аллат аама эққарсаатигинеқартариақарамик паафделингит алларпассуусуналунгисас тамаавимми имминну атақатигиттут коммуни атуарфи илинниарсаанерма ақутсуарфи наалаккерсуусқарфи биумасақаатассиингитсут тааккуамма эққарторпагут таамааттут инуит периарфиссагутсигит меэққат инуусуттут аллатут атуарлутик ималуунниит пигиннаасаат qaffassaarniarutsigimmalun takuniarutsi periusaq allangulaartariaqartor teqqartorneqarpuukiun kiullarneeqqartorneqarpu aamasuleeqqartorneqaqikkuma nassariartuarluk Ismasuinikut attaverarfissat taakkuasinnerlugit saqqummiinianerpoq anersarti inorsun ja nikaqarpum tuangut илиссинниаллаанеругаа сусеқангиккалуарлута аторфеқарнитсигу аллаанерунаарпуг сусиалерукииварит скууликуунсулитси эфтаскуулимилу қалеқатингинниттартут илиниартитсарлу атаасигунермарлугикку илангивагу эққартуккатсинни каиситу тоққарникууарпут оорпун классими атуарлуусо ассориссуа атуарфин пеқангифеқартарсимасо Юллааккул итераагами макинниссамину арторсаатигинниттарто макиллатуараангамилу нуаннаангиссусеқарлуни нериутеқарнани имақангитсутуллуни сингалуни макиттарто атуарфимми аватангиисимину оқалуқатингиллуарсиннааво кисианни атуарфиу аватаани каммақангила аамалимаалаллану оқалуқатеқарсиннаани тассума тунгатиллугу атуар Tuni atuangikkulasuni aperpoti ilaanikami suupissutaasumanaringu atuarfimmi atuangittuukkulasartuni meeqqani eqqartuinitsinni taakkartorneqartut assiingittorpassuupput assersuutitu allappagut spilli killiliisinnaanginne hassi mingassa angst depressioni qingasaarine taalu kroppitut sunneeqatigiinnerit pisartut kroppeerangorlutik I social media qingasaarunnarma atorneqartarneri efterskoolini angerlarsimaffeqarniuvuqila ila taavalu unnuakkut filmerner eqqumasarner angerlarsimaffiullaavuta avataani najungaqarner taakku pissutaasutut ilaatimu eqqartorpagu atuarfimmut atuangittuukulasarner taakkuninga perpotiqarsinnaarlu taavalu ersiutigikkayuttarpaa taakkua atuartuni aportumalersimanerminni assingiingittu aamma ilikkagassatigut kinguussaaneq viisiliarnermi imminumattunnerit tangimeeruyornerit aliasunneq akulerunniarnikku ajornartorsiuteqarneq aaqiangiinginnerit алла классимисинилертоқарсинааллуни қасоққане классимуллу исоормангиина таава атуартуна пинеқартуми ajornartorsiutaa qanornassуiarsinnaavагут таана пинеқарту каисими эққарторнеқартор оргун классими атуартор атуангиттуукуланермини соорунами пингиттоорани klassimi malinaaniarnerman kinguussaaruissimasso aama kinguussaarsимассаанаатсорсуутигиссуарпут биффисасигису атуарфимма орнигунниаюми
Taru makillatuaraangami amnuannaangittaqpo neriuteqarani imaqangittulullumisingaluni qaninisamini kammaqangila uqanuqateqarnerlaajorluni atuarfiuavataati taamaалиллуми ajornartorsuut tassani meeqqami marloqiusaappa atuartuaraangami ajornartorsuutiginaajappaa uqanuqateqarsinnaani isianni atuarfiavataani imaqaluni atuarfumi kammaqangila uqanuqateqariaannaanangilu allani attaleqartimisinnaasami taava eqqarsaatit misigissutsit qaffakaat tissutigisagu taanna meeqaallaavингалугу sumingaanerfitsini eqqartuinitsini arlalini eqqartuilugut soorlu ilaasa eqqaavaat meeqqat atuangittukulaanermu tungangikkalorkamaruissuartartu aavaasilerneqartarneri siarnisikingorlin allaat eqqartarnerullut taaperiusissiat ipingaarnertu uangut suliassatu sullissisutut eqqumaffigisangarpu naavuq meeqa qitiutittariaqarpartu imatpaasillungu meeqa uangut isigisariaqarparpu iluittuk meeqqa pisariaqartitaai meeqqallu kinaassusaa meeqqallu ullumikoqanuinneqa taamailluni meeqa kissaataatut imaangillu naalangaamu kisiangilasoorunami pisariaqartitati allaaviganun kissaateqartartumpu ama meeqqat pisariaqartitaminni tamakkiisumi tulineqarniari una assunuannerami uqaluttuarineqartu ilaat so taamanna kamaqattaarnermini aavaasigi annertoruissua pingamiatuarlunnakataamik siarneqarluni taassumo uqaluqatiginnittartuk tigillugu qanimut uqaluqatigisarlugu inerlasimaru taa soqutigisaa nassaarisимаваа нассаарингамаллу паасилериаллараффит ниссернэрми илитсимерсутимими аалатитсернуаннерисеқ тассуунартаатигу икорфарторлугу ингерланермини тикисуулиумиккалу арлугу пингунериваа илуат тассимааппо меэққасоқутигисааллаавингалугу ингерласоқарнерани меэққап камаа qasuttarpu uani meeqqap taamanna atuarumayunnaartartuk inissisimaanerani sullissisut uangut qalimut tapersorsorsinnaasangut tapersorsorsinnaaneranut attaveqarluarsinnaanerniassappa atuarlumu qaneraliussugut oqanuqatiginnittar tuanerlanermat tassani gruppimeeqqartuillu siullersoorunami eqqaasatsituut arliiqsimaammeeqqaaneqartor qanimusuleqatigeqqissaartarpagum atuarfiiluaniippak klassilerut iliniartitsu qanuannikku meeqatilquttarpa qanuinnikkut atuarfinni takusinnaara periusissaas ingittut eqqartorpagut ilinniartitsisuk namminerluni periuserisinnaasaai uamusiunnersuutigisinnaassagut aamalu ilinniartitsis nammigimisitakkaniallaamingalumi periusereriingaat taala amaeqqaaneqartu taanna periusissattuk klassimi sinaakkuteqaqqissaarner unalutaanu takkuttunut eqqartorneqaalor kisianniaama atuangittuukulasun taanna takkuttunu atorneqarsinnaanera tulluarami tikilluaqqusarpalaartumi klassimuisertitsigu tassuunakku meeqqap atuarfimmu nuannersuma inerlaqqissinnaanera atuartuannanernissaali angumiarnerlikkussaallu taugut taamanni ingerlanermi soorunami meeqqanamminerluni ajornartorsiuteqarneraama ersertarpoq tassanilu klassileeri peqatigeqqissaarlugu meeqatikittiartuaqqussaavapput soorunami unaniviarsiaraq oqaasinguisinnaakut toorunaqaluarnaliginnaat oqanuqatiginnissinnaallugi kisianni naluarteqanuarmaamatiginersu qanuqanuqatikkuminartiginersu qanutikeriannaatiginersu taamaanilluta uagut oqanuqatiginnittartutut klassimu ornigussinnaavugut uaamaqaqikkakku tassuuner periuserissasartagara klassimugisernermi klassiataatsimu isigissuara meeqataanni kisiapinna ua imminutakkutissunga uangaallunga atuarfimmi oqanuqatiginnittartoq anitigit klassimeeqataassunga atuartamaasa attaveqarfigisinnaasuttuk inissisimatissiuatri
миннерустақарнагалу аннерустақарна таамеэқаттаана меэратаана тикиттиартуаарусаартуссаавара мианерисуссаавара соорунами атуарсуми атуарниттуугуламмат имаалиаллаана аннааққиссинаагит таамаатаварнаат кеунанноо ингерлоо биффиссингерланерани илинниартитсусулеқатингалугу сулеқатингеққиссаарлугу меэқатаккуффини аттавингинеқарлунга иммақалун таккуннерани пааситиннеқарлунга меэратикиттиартуассуа соорунами ангаюққаамеэрлаама акуерситеққартуссаавугу сусиалорукиваратут иннерсуунеқассаппа меэ оқалоқатингинеқарнис иланнаатсуутингаарпу аттавеқаллартимма акуерсиу таанали орклас таатаассума кигунерива оқалоқатингиннис ингерлалерпаласиуллертут меэққами атаққанниннисса атаққаннитторлуйугу аама меэққаиниссисимаффиани қануиссусаани qanуиссусаани паасининни ниссарпу пингаарторюссуусарпуу суллисинитси таамаами илинниартитсу сулериаасуппу илаатин аллаанерусуту исигинарсинаасаралу таакисаан периусиссиу минутикиллугуина кисианними минутиссилаатингуа вика пигаартуне паасақаави нахасиннааккшу ава сулериусеқарнитсинни тааманна илиусиссату пилерсаарутаамтикиттартинна илинниартитсу пеқатингалугу алерифаарту пеқатингалугу меэққитиутиллугу илиусиссату пилерсаарусиорфигасарпарпут тассанилу агуниагассатут илиусисса пилерсаарусиорнарми арлақарсиннааппут апеққутааллами меэққақануинериарторму меэққакиллиффи ассигингитторпарпассуусаами аамиилис налунгиларсеқану ассигингитсигисумеэққат инуориарпусаагаалла авигалуи қану инуориаасеқарнерсу аватагиисаат соорунами арма суллеэқатаасақ таанна меэрангуугу каисимеэққартунгарпу қуянартугу пиумингараами таамааллут илиусисат пилерсаарусиорнитсигни атаатсимаорнитсинни атаатсимииннитсинни неэрапеқатингинерани илиусисса пилерсаарут сулиаринерани оқалоқатингиннитсартумми ингерланерани меэрангуа атуартуммут орнигуттуааннерникку таматугу наамассу аме эққаанеқарту илангиваат на аютантикку аютантиккуна ток аина qaali аюнгила нахисинниаати наханиарат накасеқунгаатигунунатси умбиффиссани аторлуаққулаарлута ассоруйуссуаруна нуаннаралугу эққаангатсигуама круппиту иннаммини мисиниттаккамини қанор периусеқарнерлуни маақалтуанаарсина нааттугуу оқаттуаллаққитторуйуут ja kangisingua atorfaaninganerpunga ulluinarkatamasarpu kangisingua atorfaani upernaarli suliniu aallartipparput skuuleveringimi taarkalallasoqalassaqartiginnatsu sinaakkusiinissarput pingaartismallu nalungelarput ukiukingulliit ingerlanaranni atuangitsuukkulasut atuarmukarusungitsut anerliartor anersaaternaaqalaartu таамаатми синнаатсуммик таамаатми таккуттоқарааgat каноралиортасанерпута сананикуугугут таавалу атуарфуммут таманут саққумиуликууллу таамааллут таматта налугунгиларпут периусер каноратто атусанерлутиқо анерсаарторнера аққинналери таан пингарторуссуу таанналу массакку ингерлаппарпу Tanne pinnas paljon. Lava masakut qaamatiukua pingasutqaangi tasimi ingerlararpa atualerni sinningaani masakku taamatut putseriartoruusaartut pingasut iluat. Yes. Ilanaullo kiusiususi saqquppiussassinnu taama pissarsinarlugut ilmassuinikkut attavaqaatiin taamut taagerneqarpusi assunaalut social contactin taaneqartarsus
Tämä mä lukisin nämä suliarsi unga qattornaqartumu qalupingaruuteqartigiso. Nam saqqummiussars taamaatumi saqqummiilersi suisuleruo. Pilluna neqqiussu ummammiuqartusi malugineqarsinnaa. Agersarti amalu tantia. Taamaatui saqqummeeru. Tämä naanianissuaq ussunaani ternerani misigaana kiusiiqarsatigissugut ualiittusi meeqqat atuarumassusiat atuarusussusiat qaffassasamussi taava inunnik isiginnittaasia atuarfiu aamma illangortineqartariaqu atuartuna taasiakkaanut assiingitsuni inuttu periuseqartugut isiginnittaasa pingaartoruussuusoq malungaara maluginiassallu maluginiarusupparsi atuartu aernartorsiuteqartoq soo aernartorsiuteqarnersoq imaalinnarnagu imaassuuti systeemi valitsinniarsu koppi siuliata sassikkormiut skema sissorpat taandalu assiliaru ilaatiu massuataarmis skimangorlugu iluarsartuut neqartarnera eqqarsaatigeqqinneqarsinnaas inuit ilarpatsui skimangorlugu iluarsartuussamut tulluuttangillu isiannili skimamuungitsoq inuttus namminer isariaqartitaminnu tulluarnerusugut perusuttarlus skimami piariikkat tulluufiginnamik tulluuttassami tulluarsar skagisinnaanginnamik taamatu paasiwakka taava saqqummiisut ussumi isiginiaraanni ilaatiut maluginiarpara atuarumassusoq atuarusussusoq qaffasarneqassappu aamma atuaqatigit imminnut qalupissuseqarfigeqatiginnerat imminnut isumassorsinnaaneret qalupingaaruteqartigit ilaatiut qasianguali pisitaavarfigineqarlurattoq qasianguali iftaskuutigit soorlu арлаарtik атуангитсоорпут илортуиппат иссиммиссерфигилаарлуу сиалерфигилаарлуу илуақутаасиннаасо пистоппи инуутик эққаава ассерсуутингу итаамаат эққаанеқақаттаарпут атаасиаккаат илуатситтут аамалу qolornanngitsulik sinerissami aamma atorluarneqarqissinnaas atuarfi pisortaarasi atuarfinni inisisimausi sunniuteqarsinnaallusi ilaatiut Nina Gottman Jørgensen agattuaamik imalunni aqutsisu aqutsinermila kortangaannik tigumiaqartusi assiliangortillu takusuppa asuliinnaangi torpissutigalugu pissaaneqarpusi atuarfinna paasiakkaan qaneq iliuseqarnissassinu taamalu аллагмуиниссасси тааннаана камматтуутигига илаатигу аттавеқарлуарниссуут атуартулут малуна илинниартитсисулут атуартулутту ануаққиссуусиннаассусеқарнерси такутиккусуппа таавалу аққиссууссат эқарпалла акиборлугит периусеқарсинаанерси камматтуутигиамат малуаара соорлу периларсорниккут титартааниккут симерсорниккут атуакканик атуарнеқ иланеқаруни тапернеқаруни иммаа агусассат питсаанерулерсиннаас иммиккоа тикарлаатигут tapportariissinnaanaat eqqartornerarpo ajungitsutulluisigineqarlu immikkooppallaara tikarlaatigut naarnartorsuuteqartut kammattornerartartuuguni atuakkatigut sangippata immara алланик тимерсорниккуллуунни tapportaqarusi taa agusassat annertunerulерсиннаас таава киситсисит
ussaatungaani nikki takutitai isigigaanni malunarpo nukarsiit atuajartunnitsortarnerat appasinnerusartu kisiattaava ukiui qaffakiartortillugu atuarumangissu soqipalunni atuarfimmaarsaatigu kayumingissu soq qaffakkiartu Naamaitomarnera amma eqqarsaatigileqarsinnaaru assiingitsuni eqqutеқарсиннаасо аама тааккуа эққарсаатигитаққунеқарту таавалугу никкинитсиннигут киссаатигисаа нааторторлугу уяртуиво киситсиси никкатерсуигаангами аернангиннерусумик аамалу уллормут нааторсуутигинеқарсиннаанерусуник киситсисиник пеқарусуттоқ таамаалисуси илисси синерисамииккусит аамалу атиусумисулисут атортуссақарниассамма уппарнассусилинник аамалу сулериаққиннissассинниарсаатигу саккутут аторсиннаасасси малунгара писортап каалиулсини таанна илалера арсаатигу акорнутит аққутиссиуиниккут панигорнissaаллут уларлангитсумик анингаасат аторнеқартариақартут уннерпай кисиалили малугаара матут матоққангиссут аамалу сулисоқарпат уларлангитсумик тааккуа акорнутаасут аама иярнеқарсиннаасут таамаиллуси аллаффисорнер аннерту сингиккалуарлугу аннертунерулу паллаартингиккалуарлугу аторториссааруутит ассигииссаккак атулернерисигу тоққани ақутсигуммут киситсисиник аторсуарнеқарсиннаасуут тунгуаанниассаас эсса уайтугиннингаани исигалугу уссуигерланера тааматуканнер теқиккарпара малугилиангаа ааюна теқорсимаарторуусsuususi аамали самминеқарторсоқутигалугу тамасси уммагиоқарлуси игерласус тасса аернарторсиут асули исигерусунгиларс паннингиусеқарфигерусуппарс таанна уаллингаани исигалуу ассут нуаннарпо аттортиннарлуни таамааттуми уларнангиссуиннарпо никериартоқарниссаал тамасси сулеқатаарусуттус ақау синнарту арсаатигалу киусиннерулаартуккут ааннартуссаагуси улигилуақеққа исаалиссуус таақулигилуалаассартиссугу so usunаагиннерали илиниартитаанермут илисиматтусарнер тунингаанни аторнеқарниарпо уsunаагернера исиаанаариттассууси транспорт пилиннарфули малунни саққормииллусик арлариуллусик илисимаа пуссатсақарани кианнуа сулинаа тассуа киллеқарпо инуфлуаси сииллуаси Bilata. Bilata rammer det. Ja, arbejder til institution som vi laver. Kende akkurat der noget der sidder man 16:00 man er massivt. Men det er ikke noget seriøst. Men det er næsten noget akkurat så fyldt skyline mod Krakow gang 16. Der er noget der simpelthen man snakker når du så også i meget når så simpelthen akkurat massivt skyline Har du sådan en Ja, det er i hvert fald noget til. Welcome. Bueno,
Nu kan jeg se nogen, der er til at gå. Det er super vigtigt, at I bliver her, fordi vi har nogle ting fra Institut for Læring, der vi rigtig gerne vil diskutere. Tale kort med jer om, inden I smutter, altså skolelederne. Så hvis vi lige kan strække en halv time længere, så vil vi virkelig glade. Ja, og med det ventet, tak Lars. Ja, så vil jeg også sige tusind tak, fordi vi lige måtte stjæle en halv time af jeres tid her til sidst. Jeg hedder Frej, og jeg har været på Institut for Læring i 2 års tid. Jeg har en baggrund som gymnasielærer, hvor jeg har været også blandt andet på GU i Rotterdam. Nu er jeg her som tovholder for den udvikling, vi laver på vores decentrale læreruddannelse. Så det er den ene ting, vi har med i dag. Det er en slags opdatering på, hvad arbejder vi på den decentrale læreruddannelse. Grunden til, at vi gerne vil have jeres, eller vi gerne vil fortælle om det her, det er fordi, at vi i høj grad søger endnu bedre kommunikation og bedre samarbejde mellem os og skolerne om den decentrale læreruddannelse. Og så er Lars også med, fordi at vi også arbejder på at udvikle vores studieordning, og det, i forbindelse med det har vi et spørgeskema, og vi er ekstremt interesserede i jeres input i forhold til det. Så jeg vil starte med at sige lidt om vores decentrale studieordning. Lidt tættere på. Ja, det her det er, hvad man får ud af en AI, hvis man spørger den om at forestille sig en skole i Grønland. Og det der, det er, hvad man får ud af det, hvis man spørger den om et universitet i Grønland. Så det er det, vi håber på, det er et endnu tættere samarbejde mellem os og jer om den decentrale læreruddannelse. Og det, jeg gerne vil, er at sige lidt om, hvad det er for noget udviklingsarbejde, vi har lavet det seneste års tid. For lige at give lidt baggrund, så har vi i de seneste år stået i en situation, som skabte en vis mængde frustration. Til dels fordi vi er under en studieordning, både vores centrale studerende og de decentrale studerende er på den samme studieordning. Og det skaber til dels, eller har skabt nogle vanskelige deltagelsesvilkår for de decentrale studerende, som nogle af jer måske også har oplevet. Når de har undervisning hos os, har de måske også arbejde. Og de har svært ved at lave den her balance mellem deres studie og deres arbejdsliv, til stor frustration for alle. Og det er nogle af de ting, vi har søgt at løse med det, vi kalder i første omgang strukturændringer. Det, jeg vil snakke om, det er, hvad vi har arbejdet på det sidste års tid, der forsøger at løse de her 2 sidste punkter, altså de vanskelige deltagelsesmuligheder og den frustration, der kommer heraf. En del af vores studieordningsarbejde arbejder også hen imod en opdeling, kan man sige, hvor der kommer forhåbentlig i 27 en separat studieordning for den decentrale læreruddannelse. Vi kommer stadigvæk til at deltage under samme vilkår, men det vil være tydeligere nogle af de forhold, som påvirker kun de decentrale, vil blive tydeliggjort. Det vi har prøvet at gøre, er at tydeliggøre rammerne omkring undervisningen hos os. Og i den forbindelse også gøre det tydeligt for jer som skoleledere og for jeres skemalæggere, hvornår er de decentrale studerende optaget med deres studier. Og det har vi helt konkret gjort ved at indføre det, vi har kaldt hybridblokken. Og hybridblokken, den består af de her eftermiddage, onsdag eftermiddag, torsdag eftermiddag, og så hele fredag. Og i den periode har vi anmodet jeres skemalæggere om, at vores studerende ikke har undervisning. Det vil altså sige, at vi kan regne med, at de deltager onsdag, torsdag og fredag. Onsdag eftermiddag, torsdag eftermiddag og fredag eftermiddag. Der ved vi, at de kan deltage online hos os. Og den rammesætning
åbner nogle muligheder, synes vi. Dels skal det gøre det forhåbentlig nemmere, også for jer, at lægge skema, når I har de her decentrale studerende. Og dels gør det meget nemmere for os at tilrettelægge vores undervisning, fordi vi ved, hvad vi kan forvente af vores studerende. Så vil jeg lægge mærke til, at det her det er et skema for én studerende i forrige uge. Så vil jeg lægge mærke til, at der ligger også nogle ting uden for den her hybridblok. Så det fører mig videre til, at konsekvensen af at opdele undervisningen på den her måde, er, at der kommer forskellige typer af læringsaktiviteter. Vi kalder det hybridblokken, fordi det jo er hybridundervisning. De decentrale studerende er integreret på vores andre hold. Det vil sige, at de deltager online samtidig med, at de centrale studerende er med fysisk som i tilstedeværelsesundervisning. Det vil sige, at det er altså en form for hybridundervisning. Det er cirka 25% af deres undervisningstid, der er hybridundervisning. Så har vi selvfølgelig også internater, og dem fortsætter vi jo med. Og det udgør cirka 25% af deres undervisning i øvrigt. De har jo ekstremt travlt, når de kommer til nu, og vi kører dem intensivt på de her internater. Det efterlader cirka 50% til det, som vi nu kalder, det er så selvstudie, men med fjernundervisningsterminologi kalder man det asynkrone studieaktiviteter. Og det vil sige, at vi som undervisere giver dem projektarbejde, udviklingsopgaver eller deciderede læseopgaver eller lignende, som de skal løse for sig selv under vejledning. Og det vil jo så være de her 2 undervisningsgange, tirsdag og onsdag, de består af de her asynkrone aktiviteter. Den struktur og didaktik, det fordrer hos os, det er, at man kan veksle mellem hybridundervisning og så asynkrone studieaktiviteter. Og vores forhåbning, det er, at det netop kan gøre deres hverdag, deres arbejde til skolerne, endnu mere relevant for vores undervisning og vores praksis på uddannelsen. Så det vi tænker i er, at hybridundervisningen lægger op til, at de for eksempel kan afprøve didaktiske eksperimenter eller lave et eller andet form for udvikling i deres egen undervisningspraksis. Prøve det af ude på skolerne, og på den måde komme tilbage med erfaringer fra den virkelige verden, som de også kan dele med vores andre studerende. Og på den måde håber vi, at det ligesom kan give denne her synergieffekt. De decentrale bliver i højere grad integreret på studiet, og samtidig får vores øvrige studerende gavn af deres praksiserfaring. Og det er selvfølgelig også en af grundene til, at vi søger endnu tættere samarbejde med jer, fordi at den her struktur gør deres hverdag endnu mere relevant i vores uddannelse. Før har det lidt været 2 separate størrelser, og nu arbejder vi mere struktureret på at integrere det. Et eksempel kunne se sådan her ud. Hvis man for eksempel har om udeskoledidaktik i kulturfag, så kunne man til en hybridundervisning have nogle refleksioner om, hvad er det en udeskoledidaktik fordrer, hvordan kan man afprøve det i praksis. Vi holder samtaler med hinanden. Så har de så en asynkron studieaktivitet, som kunne gå ud på at designe en lektion eller et forløb med udeskoledidaktik. Og når de så kommer tilbage på studiet, så kan de fremlægge, de kan dele deres erfaringer, deres frustrationer måske. Det var pissekoldt, og det smittede, så vi kunne ikke komme ud, har vi været ude for eksempel. Men altså, det her, det er ligesom den model, som vi sigter efter. Det, som vi håber på, at de kan. Så det var ligesom de ændringer, som vi, eller det første skridt i det her udviklingsarbejde med vores decentrale uddannelse. Og jeg håber som sagt på, at
I vil være med i den samtale om, hvordan kan vi gøre denne her uddannelse endnu bedre, fordi vi synes, det er vigtigt. Og vi værdsætter jeres input enormt meget. Vi har jo ikke fingeren på pulsen i forhold til, hvad er det, der er svært i de decentrale studerendes hverdagsliv. Ikke altid i hvert fald. Hvilke udfordringer skaber det for jer at have decentrale studerende på skolerne? Vi vil gerne ligesom se på, hvordan kan vi gøre det nemmere for hinanden. Det sidste, jeg gerne vil med jer, det er at måske få lidt input. Tage en temperatur, og der håber jeg, at I vil lege med på en aktivitet her, der kunne være taget lige ud af min undervisning. Fordi nu vil jeg gerne have jer op af stolene. Og så vil jeg gerne have jer til at tage stilling til det her spørgsmål. Så vi laver simpelthen en temperaturmåling her. Så I tænker over, hvad I synes, hvor vigtigt er det for Grønland, at læreruddannelsen udbydes som fjernstudie. Og hvis nu, så skal vi have jer stillet op på en række. Så hvis man er meget enig med det, altså hvis man synes, det er ekstremt vigtigt, så stiller man sig der ned bagerst i rummet. Hvis man synes, det er slet ikke vigtigt, så stiller man sig herop tættere mod mig. Og man kan selvfølgelig også stille sig i midten, hvis man nu synes, det er sådan moderat vigtigt. Så I må meget gerne tage jeres telefon med, for lige om lidt, så beder jeg om at scanne en QR-kode. Så tag jeres telefon med, og så må I gerne stille jer op her på en række. Man synes, det er meget vigtigt. Du er den eneste, der synes, det ikke er vigtigt. Jeg er den eneste her, tovholderen for den decentrale læreruddannelse. Jeg synes selvfølgelig, det er meget vigtigt. Ja. Tusind tak, fordi I ville lege med på det. Jeg tænkte, at grunden til, at jeg har det her med, det er fordi, at jeg synes, det er meget interessant, at vi også tænker over ligesom grundpræmissen. Den her uddannelse har været udbudt som fjernstudie, som en af de eneste i Grønland i mange år efterhånden. Og jeg synes altid, det kan være tankevækkende at gå helt tilbage til grundpræmissen. Og i forlængelse af det, kunne jeg godt tænke jer, at I nu scanner den her. Normalt, hvis jeg lavede sådan en aktivitet her, så vil jeg jo nok bruge det som udgangspunkt for en samtale. Men det har vi ikke tid til, og jeg vil gerne høre fra så mange af jer som muligt. Så I må gerne i stedet for skrive en lille smule på den her Padlet. Der beder jeg om at skrive, hvor stod I lokalet. Altså, hvor vigtigt synes I det var. Og hvorfor står I her. Og som en sidste ting, komme med nogle anbefalinger eller jeres tanker. Hvad synes I burde være anderledes ved den decentrale læreruddannelse? Må man spørge noget? Ja, selvfølgelig. Jeg kiggede på de der jeg tænker, hvorfor er de ikke, altså timerne, hvorfor de ikke er, hvad hedder det? Tilsvarende, hvad hedder det, SMI. Jeg ved godt, vi snakkede om, at skemaerne skulle være hvis I støtter, men lektionerne i folkeskolen, altså jeg tænker noget. Det er et godt input. Det kunne være godt, ikke? Ja. Det kunne være... Hvis vores skema passede med jeres skemaer, ja. Det kunne være noget af det, man kunne skrive, for eksempel. Det er rigtig godt input. Men det kommer jo selvfølgelig an på, hvornår fleste skoler har deres udvikling. Men jeg går ud fra, at de fleste ligesom har Jeg tror, jeg kan det her.
Der er kun én spørgsmål i går. Jo, det er 3 spørgsmål, er det lidt sammenhængende. Men ja, du må meget gerne stille det de samme. I vil selv bestemme selvfølgelig, om de er anonyme, eller om I vil stå ved jeres navn. Det er sådan lidt. Mens I skriver færdigt, så vil jeg sige tusind tak. I er altid velkommen til at kontakte mig eller Britta, hvis I har konkret input til, hvordan at den decentrale læreruddannelse påvirker jeres hverdag, eller hvad I kunne tænke jer at få ændret. Der er et spørgsmål. Ja. Kan du blive den? Ja. Jeg kommer fra det er sikkert et spørgsmål, som du ikke kan svare på. Ja, det kan være bedre, kan tag det med. Jeg har mange kandidater til den uddannelse. Og jeg har undersøgt mulighederne. Og vi tilbyder den decentrale uddannelse til nogle bestemte. Men jeg har nogle uddannede pædagoger, der er ansatte, som har mange års erfaring. Om man kunne lave en merituddannelse på læreruddannelsen. Har I tænkt over de ting? Det må du gerne, hvis du har. Ja, det Hallo? Ja. Okay, du hedder det Hans. Ja. Jeg vil gerne prøve på vegne af, vil lige prøve at tage, fordi hvis lige præcis det er et spørgsmål, der er super relevant for det, jeg kommer til at sige om 5 minutter, så i forhold til ideen om en ny studieordning for lærer. Så der får du mulighed for at kan man sige, for at udvikle et fællesskab. Så det er et super relevant spørgsmål. Ja. Ja, hvis du er færdig. Ja. Ja. Godt. Så det tænker jeg, vil du... ja. Nå, så mens Rune lige er med her. Eller hun, jeg hedder Lars. Jeg er ansat ved Institut for Læring på Grønlands Universitet, og har været med til at uddanne lærer i Grønland de sidste 12 år. Primært inden for naturfag og naturgeografi. Og den kommer om 2 sekunder. Det jeg skal sige noget om, det handler om et projekt, en ny periode i vores instituts historie, der lige er skudt i gang, som handler om, vi skal lave en ny studieordning for læreruddannelsen. Det er et projekt, som skal være klar til 2026, så det er et relativt langt projekt, men det er fordi, vi vil gerne gøre det rigtig, rigtig godt, og vi vil rigtig gerne gøre det i samarbejde med jer. Vi vil gerne gøre det i samarbejde med MAC, vi vil gerne gøre det i samarbejde med kommunerne, og hvem der ellers har fingrene nede i bolledejen hos skolevæsen. Vi har ikke, hvad hedder det, ja, jeg tror lige, jeg prøver, hvordan gør man det? Hvad kan jeg trykke på? Okay, ja. Jeg skal ikke sige særlig meget, jeg vil bare lige skitsere processen fra, hvor vi er nu, hvor vi skal ende. Vi er her, vi er i gang med det, vi kalder en høringsfase, hvor vi skal tale med skoleledelse, lærere, elever, kommuner, MAC, departementet,
Uddannelsesstyrelsen og nuværende studerende. Det er dem, vi skal omkring over de næste 3-4 måneder og få input fra de her forskellige mennesker og hjælpe os med at udvikle fundamentet for en ny læreruddannelse. Bagefter så skal vi i gang med en længere dokumentanalyse. Vi skal simpelthen kigge på, hvad fungerer andre steder i Arktis. Hvad fungerer i Alaska? Hvad fungerer i Canada? Hvad fungerer i Norge, i Svalbard, i Chukotka? Nu er Rusland selvfølgelig problematisk for tiden. Men vi skal simpelthen rundt. Vi skal simpelthen forstå, hvad virker og hvad virker ikke. Det skal med til at informere vores arbejde, så vi kan gøre det. Ja, jeg skal tale langsommere. Tak. Ja, det er godt. Så vi har simpelthen brug for en lang periode for at kunne gøre arbejdet med en ny studieordning så god som overhovedet muligt. Og så skal vi på baggrund af alt det data, vi får herfra og derfra, så skal vi i gang med en analysefase, en skrivefase, og så skal det igennem Akademisk Råd på universitetet og få en godkendelse, således at studerende kan starte på en ny studieordning i 2026. Og det jeg vil tage med jer om nu, det er den her op. Det er det er skoleledelse, og det er lærer, og det er elever. På mandag og 3 uger frem på skolerne på elevernes iPad, og det er afklapset med Kivitisa-projektet og styregruppen omkring Kivitisa, det vil sige alle 5 kommuner. Der kommer der til at fremgå sådan en lille ikon her. Og det er en elevundersøgelse, som vi også gennemførte 4 år siden, som vi gentager tilrettet for at få et elevperspektiv på skolen. For det er med til at informere os i, hvad er det for nogle lærere, der skal ud og på lang sigt. Så den kommer til at være åben fra den 28.10. til den 15.11. Og med det håber jeg selvfølgelig, at I vil hjælpe med, at så mange elever som muligt, og den er åben fra 5. til 10. klasse. Elever fra 1. til 4. kan ikke se den her. Det er kun fra 5. til 10. klasse. Ja, tak igen. Sender du brev? Der kommer et brev ud på jeres mail i morgen. Jeg har lige fået en mailliste fra en eller anden, der sad nede bag mail. Jeg har lige sendt mig en mailliste nu, så i morgen formiddag, der skulle der meget gerne komme en mail i jeres indbakke fra mig med et informationsbrev på det der. Så håber om hjælp fra jer til at få eleverne til at svare på det her. Så det er første skridt. Næste skridt, det er, vi skal have lavet et survey på lærerne, som kommer ud i januar og februar. Vi har med vilje valgt udsætning til januar og februar, fordi lige nu er der vist nok en Osaka, og der er snart jul, og fokus kommer til at ligge alle mulige andre steder. Så vi lægger den lærerundersøgelse i januar eller februar. Og så er det jer. Vi har altså brug for jeres hjælp også. Vi har brug for at vide, hvilke tanker I har om hverdagen som skoleleder. Hvad er det, I slås med i hverdagen? Hvad er godt for jer? Hvad fungerer for jeres skolehverdag? Så jeg har lavet en nede i bagerst i lokalet, på søjlerne der nede ved udgangen. Og her, et eller andet sted, der ligger der nogle QR-koder. Og der kan I tilgå en undersøgelse, der er 20 spørgsmål, hvor I nogle af dem skal I krydse af, nogle af dem der skal I skrive lidt. Og det gør vi for at få en så dybt kendskab til, hvad er det for en skole, der er derude, for at vi kan lave en uddannelse, der er så målrettet det samfund, eleverne skal ud. Udvikle noget undervisning. Udvikle det, så det passer til det her samfund, som vi er alle sammen en del af. Ja. Og det er det for mig. Er der nogle spørgsmål til det her? Ja, Karl. Min opfølgning her med det var lige også en opfølgning på det med meritlærer-spørgsmål, der er ganske interessant. Ja. Der synes jeg jo, at nederst på spørgeskemaet, der er der en e-mail, hvor vi beder om, hvis I gerne vil indgå i yderligere udviklingsarbejde, hvis I skriver til e-mail-oplysninger og kontaktoplysninger, så vil vi kontakte jer. Og så idéer som merit og så videre, vil vi jo tage med ind i det arbejde, for hvordan man kan lave noget, hvor vi kan udkomme det ønske. Ja, men super godt eksempel på spørgsmål. Ja. Andre? Jeg tænkte også, det kunne være vigtigt også at spørge, altså tidligere studerende, eller folk, der er faldet fra, tænker jeg.
Altså, jeg ved ikke, om I har tænkt dem jo, med. det er også dem, vi kommer til at tale. Vi kommer til at tage fat i. Helt sikkert. Ja. Okay. Det var det. Ikke flere spørgsmål. Så vil jeg sige tusind tak. Håber, I får svaret på det spørgsmål alle sammen. Hjælp os med at få eleverne til at svare. Det vil være super, super godt. Gør arbejdet meget mere kvalificeret. Og der kommer et mail ud også omkring efter jul, omkring det, der går til lærerne. Den kommer ikke nu, fordi I har rigeligt set til nu. Så den kommer, når vi når starten. Yes, så giver jeg bare sige tusind tak for jeres tid.